Vil I have høretelefoner på? Ja, det skal det. Jeg kører ud. Det ser bare godt ud. Ja, det ser godt ud. Det ser mere Det ser ikke godt ud. Altså, det der, det klæder dig ikke. Dit hoved, som er, klæder dig ikke. Hvis du kan Nå, jeg vil have fjernet dem for at gøre dem lidt clean up. Nej, jeg vil gerne have det sådan. Jeg vil faktisk gerne have Så du vil helst køre uden... Lad os købe med. Gruppepres. Det er fordi, Hattie så har lad være med at give mig en, der er fucking ødelagt. Hattie får sved i ører. Ja, jeg sveder hele min krop, sveder har vi Jeg min ved det røvhulssved godt. lige I nu. know, bro. I know. Vi har været på mange Spis sundere. Du er nødt til at forklare videre. turnéer. Okay. Vi har været på mange swingerklubber. Vi har været på mange... Jeg vil sige, nu er Habane blevet helt vildt sort på det der. Altså, Det er ikke det er jo den. efter, at jeg rullede den der ned. Det er bare Eller op. generelt. Er det rigtigt? Jeg kunne se dig før, du var helt blød der. Nå, var jeg helt blød der? Ja, altså sådan, du ved... Blød hækket. Nu er det sådan, nu er det Men må jeg lige sige premium. noget? Altså, at døren er åben, gør det ikke koldere, Nej. når der er en, der kører på 18 grader derinde. Det er kun fordi, han vil Det er vape. køligere. Du kan Jeg bare vaper lige meget hvad. Men er vi ikke alle sammen ligeglade med, om han vaper? 100! Skal vi så ikke bare lukke Jeg har lortet endda ned? givet dig tilladelse. Jamen, det er jo ikke det. Vi har ikke brug for din tilladelse. Men- Jeg arbejder, jeg er lige glad jo. Men jeg tror, det bliver koldere. Det bliver koldere. Hvorfor kravler du, Habane? Undskyld, Habane, jeg kommer til at out dig rigtig meget endnu. Har du lige købt de der bukser? Gør det ondt i ryggen? Jeg har lige købt Har du lige købt dem? Så tag mærkerne af, før du bliver filmet, Habibi. Nej. Og luk lige døren Han vil ordentligt tilbage, efter det er dig, fordi, ikke? han skal aflevere dem tilbage. Er døren lukket? Er døren lukket? Det er gode gamle tricks. Altså, Ja. jeg skal lave podcast. Nej, det er lukke ikke. det bukser. Det er vigtigt for mig. Ja, det er sjovt. Vi kommer aldrig i gang. Trykker du op nu? Fordi han har ikke lukket døren Ikke ordentligt. døren ordentligt. Nej. Det glemmer jeg simpelthen. Du er meget blød. Altså, jeg når at drikke... Jeg når at skal have en ny kaffe, inden Ja, vi det går i er gang. rigtigt. Meget blød nu. Jamen, altså, hvis vi vælger at sende det fra det, vi lige har snakket om, Det vil sige. så kan vi jo sige til seerne hurtigt, at... Det er fint. Er du klar, Habane? Ja, næsten. Og det er så dejligt med det lys, mand. Men så forsvinder han. Jeg skal have trøjen af. Det er sådan lidt en racistisk kamera, faktisk. En racistisk Men kamera. den er også fra USA. Ah, Så jeg er ret sikker på. Logi. From Alabama, Mississippi. Ja, Mississippi. som Texas shit. Ja. 100. Ja, det er bedre. Meget bedre. Og så hvis du lukker den der nu også, ikke? Hold din kæft, Melvin. Sweet. Jamen, så dør jeg her. Så bliver podcasten 5 minutter med mig, der bare sidder... And he's gone. Ja, præcis. Og det var det. Du skal sætte det der headset ordentligt. Jamen, den er i stykker. Nej, lad være med at sige Jo, det. den er Roland i Hvordan? stykker. Hvordan? Jeg ved ikke. Nej, hvor er det sygt, mand. Han har ødelagt den. Sådan. Så vent den ordentligt. Jeg knækker snart den her, Habibi. Den skal sidde sådan der. Den vil sjovt. bare ikke dreje hele vejen rundt. Prøv lige at sådan der. Bedre. Ja, nu kan jeg svede rigtigt, hvor den ser pænt ud også. Sådan. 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 Alright. Habane, Han skulle bare have trøjen af i sand. hvor lang tid tager det til en trøje af? Jeg skulle bare lige have mærken af også. Nå, så har vi da i hvert fald ja. nogle bloopers. Det er mega godt, det her. Super godt. Og døren skal bare være åben. Ja, hvorfor Ja, ikke? det er fint nu, fordi nu kan man se Melvin og dig, og man kan... kan se Joel, dem. hvad med mit og Joels billede? Ja, er det er fint, faktisk at døren også er godt. Det er faktisk også okay. Alright. Jeg vil sige det er rigtig godt nu. Ja. Let's go. Så sgu godt ud. Alright. Alright, jamen, welcome. Mikes, skal de sidde sådan her? Med Bare så det ikke blokerer. Altså, Habane, skal du sidde sådan der på bordet? Kan din Jeg tror, mikrofon mikrofonen ikke skal være en lille så slap? smule op. En lille smule op, så Skal du den kan tale. Ja, til din mund, og ikke til din... Ja. Hey. Det er dit bryst. Say it with your chest. Den gik længere ned. Skal den længere ned? Nej, længere. op. Skal den længere op? Nej, det tror jeg ikke. Nu kan man ikke se mit ansigt, jo. Jo, det kan man Det er sagt. ikke Okay. rigtigt. Jeg sidder og kigger på de billeder, man kan sagtens se. Alright. Okay, men du kan jo se Melvins, den kører til underlæben. Ja. Og det kan den godt. Hans underlæb Og det er er... langt, og det er langt ned fra dit ansigt. Jeg vidste, det ville komme. Jamen, hey man, That's far down. that's a long way down south. Nej, men hvad hedder det? Vi kan lige så godt bare sige, at vi har valgt at snakke rigtig meget om den her podcast. Vi har vidst det her i en måned, vi skulle lave en podcast. Ja. Og vi har sendt idéer frem og tilbage. Du sender en mail i går aftes. Vi kan gøre det her, vi kan forberede. Og så kommer jeg ind og siger, skal vi ikke bare gå ind og tænde og se, hvad der sker? Hvad sker, ja. Fordi allerede da vi mødtes, så begyndte vi at snakke om historie. Du har lige... Hvad er det, du har fået? Men hvis du ikke vil snakke privat, hvis du føler det privat, så bare sig det. Nej, jeg synes, det er noget, alle kan døje med. Altså, jeg har haft problemer med min iskastnave.
Hvor sidder sådan en her? Jeg skulle lige til at sige det. Ja, Du er nødt til den- at forklare. Altså, folk vil sige, at den ligger i lænden. Det gør den faktisk ikke. Den ligger i ballen. Hvor er lænden? Lænden er bagved. Altså, din ryg. Nederst af din ryg er lænden, ikke? Okay. Men min iskasnæve er jo faktisk noget, der sidder i ballen. Så jeg er gået sådan lidt i smug med det, fordi... Du har haft ondt i gøtten i lang tid. Hvordan siger du det? Ja, præcis. Hvordan siger du til folk? Hvad har du lavet? Ja, præcis. Hey man, Og jeg my har jo ikke, ass hurts. og jeg har bare spillet fodbold og dyrket sport. Ja. Altså, og så til sidst var jeg sådan, jeg bliver nødt til at få behandling, for jeg kan ikke køre bil, jeg kan ikke sidde ned. Altså, jeg ligner en, der har done 25 to life. Straight out the shower. Ja, præcis. Så nu er jeg begyndt til behandling, og jeg er jo så blevet færdig. Du siger behandling. Ja. At det hedder det noget, fordi der er mange behandlinger. Jamen, altså, det er behandling for min iskasnæve. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Men er der ikke sådan et fag? Jamen, det er jo Jeg behandler. massør. Massør? Ja. Okay. Ja. Det er massør, er det ikke fysioterapeut, er det ikke med Nej, kiropraktor men han eller har speciale i det her. Okay, nå, det er en mand. Og det er jo det. Okay. Altså står der, er der et skilt ude foran, eller er det bare sådan en Jamen, creepy så- kælder? Speciale i ass. I'll fix your ass. Røvspecialisten eller noget. Jeg er nødt til lige at sige noget, fordi jeg var inde og læse op på det med podcast. Jeg har ikke udgivet en podcast før. Jeg var vant til at udgive musik selv og sådan noget, men jeg har aldrig udgivet en podcast før. Og var inde og læse op på reglerne. Og man skal jo angive, om det er en clean, eller hvad hedder det, explicit. Parental advisory. Og så stod der sådan der, hvis du er i tvivl om, det er en explicit podcast, så sådan, hvis du for eksempel bruger et vis 4-bogstavers ord, så er den ikke clean. Og altså, vi snakker ret bramfrit. Hvis man laver den explicit, så kan vi ikke komme ud på nogle forskellige... Jeg ved ikke, hvor voldsomt det er. Det kan være, at vi skal spørge nogle eksperter, eller nogle andre, der laver podcast. Men jeg gider heller ikke rigtig lægge låg på. Nej, jeg er pisse Men glad. så skal jeg bare indeksere den som... Skal vi bare være explicit, fordi jeg kan jo ikke mærke... Jeg tror da ikke, Dirty. altså, hvis jeg er en... Hvad vil du Det sige? skal være dirty. Jeg vil gerne have det dirty. Slap af. Vi snakker om podcasten. Siger du det sådan der? Hvorfor siger Ja, baby, der er kamera på, det skal være dirty. Det skal være dirty. Du skal også på YouTube. Ej, det kan Ja, jeg men det kan prøv jeg at ikke. men prøv at Jo, han har lige fået lånt de der pæne bukser i H&M. Hvad hedder det? Jeg skal aflevere den her kl. 12. Nej, jeg synes, vi skal tale frit. Ja. Fordi når man hører alle mulige andre podcasts, der siger det 4-bogstavede F-ord, så er det jo... Jeg synes ikke, at der står parental advice. Men jeg har heller aldrig tænkt over det. Nej. Men spørgsmålet er, det kan være ligesom på musik, om der står det E. Det tænker jeg sgu heller ikke over, om der gør. Det behøver også spise lige meget. Ja. Jeg tror ikke, Altså, der er nogen, der lytter til vores podcast, som vil tænke, ej, det er for meget. Jeg laver den explicit, og så må det ske, hvad der sker. Ja. Altså alle de podcasts, jeg hører, der siger folk... alle Nu skal du ikke... Nej, de siger jo F-ordet rigtig meget. skal vi sige det? Ja, det tror jeg, ja. Altså, ja. Ja, Det tror jeg. Jeg tror, det er det. Rent princip, så kommer jeg ikke til at sige det nu. Rent princip, så kommer jeg til at sige det rigtig meget. Okay, fuck det. Lad os bare komme i gang med det her podcast. Okay. Nå, ja. Men tænk du over, om det det skulle var være en mand eller en kvinde? Ja, 100%. Altså, Hvad vil du helst og det er jo, og det er jo det kan man jo ikke rigtigt, fordi vi lever i den verden, vi lever i nu, ikke? Jo. Men jeg vil jo helst have, at det var en kvinde. Ja. Jeg ved ikke hvorfor. Men teknisk set ville jeg jo heller ikke have det, fordi jeg ville ikke have en kvinde, skulle sidde og kigge på min røv i halvanden time. Men det føles mere naturligt, at det er en kvinde, der gør det, end en mand, der gør Ja. det. Ja. Men så kom jeg ind til min behandler, som er super god, nu siger jeg ikke, hvad han hedder, og finder ud af, at han faktisk er næsten blind. Okay. Og det gjorde mig så meget mere rolig. Fordi han ikke ved, hvor han tager. Altså, jeg er jo bare en skygge for ham. Du ved. Altså, det er så... Og han er skidegod, og han er virkelig flink. Så du har siddet med røven bare Ja. over for en mand, der siger til dig, han er blind. Ej, han er blind. Fordi du... Nej, og det Nej, er jeg kan ikke se noget, bare komme og tage tøjet af. fordi du kan ikke lade være med at lave nogle test, du ved, når han er færdig. Nej, og det sådan tænker noget, jeg så er også. du sådan... Ja. Altså, hvor meget kan han gå rundt selv? Har han en stok inden for førerhund? Nej, fordi han siger, at jeg ikke måtte ligge noget i hans path. Sådan Ja, rundt om og i briksen. vejen. Ja. Du vil ikke lide forhindringer. Jeg må ikke ligge, og det siger han, du har ikke noget rundt om briksen, siger han, nej, det har jeg ikke. Og Hattie har fuldstændig ret, og jeg hader mig selv for at indrømme det. Jeg troede heller ikke på, at han var blind. Jeg var sådan, du massør, det er det nemmeste, du kan sige, du er blind. Ja. Så jeg har haft, Så nu kommer pigerne, bare kom, jeg kan ikke se noget. præcis. Så jeg har lavet nogle tests, blandt andet sådan, du ved. Vinket. Ja. Ræk lidt fuck. Og så den er god nok. sjovt. Så den er god nok. Ja, okay. Og pissedygtig og kompatibel. Og hvordan har den røv det nu så? Jamen altså, det er en work in progress, som man siger. Der er fremskridt. Man kan ikke gå ind i sådan en opgave der, og så tro, at det bare lykkes første gang. Hvad hedder det der egentlig, det, du fejlede?
Jeg har ondt i min iskasnave. Iskasnave. Ja. Ja, hun er noget i røven. Ej, det er et godt ord, jo. Altså, er du glad for, at det hedder det i stedet for? Jo. Ass. Ja. Så det er mig. Så det går jeg til. Og det var blandt andet det, jeg skulle i dag. Det er derfor, min behandling sluttede kl. 10:12. Vi kan lige måske også sætte scenen og sige, at vi er hjemme ved dig, Melvin. Ja. Og du har jo... Du kom for sent. Igen. Vi har mødtes 2 gange hos dig. 10 minutter. Ja. Jeg tror faktisk, har vi en sådan clean slate i forhold til, at der er også 2, der ikke kommer for sent. Ja, vi er egentlig ret gode på det område der, synes jeg. Vi løfter niveauet i gruppen. Ja, lad os se. Hallo, mand. Jeg kom før jer i dag. Det er en gang. Bro, det er sjældent, din jeg kommer for sent. forsinkelse på det første møde, den der halvanden times forsinkelse, der skal lidt Nej, mere... jeg har sgu da ikke været halvanden time forsinket. Der, hvor vi havde middagen, hvor vi havde de voksne med. Nå, ja, det er rigtigt. Hvor du var Der var jeg sgu godt ikke halvanden time forsinket. forsinket. Ej, hvor lang... Ej, du var... 20 minutter En eller time. En time. 7 en time. En time. Skal vi ind, og skal vi finde sms'er frem? En time. Skal vi finde bevismateriale? Jeg har ikke været en time Du forsinket. Det var en time. godt forsinket. Det var ikke 10 Godt minutter. forsinket, det... Nej, jeg sagde 20. Ja, nu det er en Fuck ja, stretch. om jeg skal finde sms'er frem, mand. Det er ham der laver den der halvanden time. Jeg er fandme ikke så meget. Jeg er blevet mistet halvanden time nu. Men det eller? er rigtigt nok, bro. Ved Det du var hvad? ret hardcore. Ved du, hvad jeg elsker? Jeg elsker, at det faktum af, at det er hjemme med mig, jeg kommer hjem, I ligner folk, der har boet hjemme ved mig i rigtig lang tid. Vi har bare halvanden time, kan altså. sige, vi føler os hjemme. På et eller andet tidspunkt, så føler man sig hjemme. Ja, det er rigtigt. Så på den måde er jeg jo ikke så nervøs for at komme for sent. Jeg ved, de er i køkkenet, og bare er gået. En anden ved, hvor han begynder at lave kaffe til Joel. Og Ja, du har nogle lækre crepesson. Ja, det- jeg det- elsker. det er jo, det skal vi snakke om. Der er, Var det i juli? Kan det passe, det var i juli? Nej, det var... Fuck, men der var jeg også forsinket. Nå, der kom en til, du selv. Ja, 10 minutter. Jeg var 5 minutter forsinket. Jeg synes, vi skal Til vores lægge fotoshoot. alle vores samtaler sådan op tilgængeligt online, hvor alle kan se, hvor meget du kommer for sent hver gang. Ja. Hvor meget jeg kommer for sent hver gang. Prøv at vi har vendt os til at bo hjemme hos Melvin, men det er også noget med dig at gøre, selvfølgelig. Melvin. Det er rigtig godt. Altså, men det er jo et... Men du behøver ikke, altså vi tror på dig, du kom, lad os sige, 50 minutter for sent. Kan du 50 minutter. 35 minutter. Nu ser vi. Jeg bliver ved. Jeg bliver ved. We'll be right back after these commercial breaks. Ja? Nej. Bare snak, mand. Altså, Okay. et podcast, det her, det er jo et medie, hvor man primært skal tale. Lad os lige snakke om Habane. Nej, ved du hvad, jeg vil gerne lige adressere noget lige hurtigt. Ja. Og det er jo mest Hattie, der efter dig. Jeg bor ikke. Du bor i hus. Ja. Det gør Hattie også. Og du er så lidt efter Melvin, synes jeg, med hans plæne. Ja, Nå ja. min græsplæne. Ligner pis, har vi. Men det skal Nej, lige siges, det... Okay, hvad? men det skal lige siges, Melvin, du har lige klippet det. Ja. Ja. Jo. Og Slået det, ja. når det hedder det, godt Ja, nok. ja. Klipper tak. hæk, slår græs, ja. Fuldstændig ligegyldigt. Okay. Ja, hvad så? Jeg synes, det er flot. Tak. Altså, jeg synes, det er rigtig flot. Ja. Jeg kan godt lide den måde, også græsplænen sådan er kortere i den ene ende, som du har givet sådan en form for... det er det, fade. Ja, det, du laver. Din græsplæne er fade, bro. Under læbord, mand. Han laver den der på mig. Det er sygt. Det er sygt. Hvad er det for en sort gartner, du har? Er det ikke det? Hvor har jeg givet din græsplæne 2 mm fade? 2 millimeter fade. Ja, hvis der sidder nogen derude, der kan være High fade og low fade. Ja, lige præcis. Taper fade. Det er sygt at bare det der. Men hvornår slog du græsset sidst? Forgårs, tror jeg. Forgårs. Og hvad med gangen før det? Og det var alt for lang tid siden. Okay. Det er derfor, derfor, det er der ja. fejlen ligger. Ja, den Ja. blev for høj. Ja. Så der Du er må ikke blive for høj. Nej. Fordi man siger... Okay, det er virkelig uinteressant det her. Men jeg har brugt en sommer på at blive gartner. Ja. For mig selv på YouTube. Du Ja, ved. men det- Fordi jeg ikke har haft noget at lave. Nej, men så... jeg havde faktisk fået nogen ud og gøde det. Og give det sådan noget dræber noget ukrudt og sådan noget. Og da de var der, tænkte jeg har været her i 10 minutter. Og min græsplæne er blevet rigtig flot. Ja. Tænker fint. Hvis det er bare 10 minutter en gang om måneden, så kan jeg godt, du ved. Ja. Men så giver jeg det gødning, og du ved, araber, vi er ikke subtile i hvert fald. Du ved. Når du går hjem til en arabisk moster og skal have mad, så får du for meget. Ja. Jeg giver græsset for meget gødning. Ja. Så vokser det. Og det vokser, har vi. Du kan ikke sætte din finger ind i mit græs, der er sådan, det er helt tæt og helt sådan... Så jeg skal slå det hver anden, tredje dag. Meget Nej. gødning. Og man burde, altså gartner, hvis du spørger en gartner, hvis du er entusiast, slå det hver dag. Hver dag. Ja. Du må kun slå en tredjedel af længden af.
Så hvis dit græs har været sådan her, forestiller jeg mig, Ja. så må du kun slå det her stykke, og du har slået hertil. Ja. Derfor bliver det gult. Ja. Så du vil faktisk mene, at efter i dag skal jeg klippe græs? Eller Ja. Så du skal klippe græs igen? Ja. Jeg skal slå græs igen. Køb en robot, mand. Nej, der er fordi... ikke andet end gadgets i dit liv. Køb en robot, khalas. Alt for dyrt. Skulle betale penge. Det der basketnet, det Altså, det er nødvendigt. Det er livsnødvendigt. Præcis. Nej, I ain't pay for that shit. Jeg kender en faktisk. Jeg skaffer. Okay. Ikke gratis, slap af. Nej. Men jeg skaffer en god pris på det. Ja, okay. På en robot? Ja. Okay. Faktisk her i Vedbæk. Nå, Vedbæk Skov Park. Jeg kan lige så godt sige det sådan der. okay. Og nu ringer alle bros. Habibi, du kender have det. Ja, ja, det gør de. Nej, bare fordi jeg hørte podcasten, og han siger, du er fixer. Jeg siger, du gør rabat, Habibi. Dreng, det er ikke for at være sådan der nederen, men jeg skriver faktisk under på et hus lige nu. Er det rigtigt? Ja, så er det done. Du har købt huset? Sådan, signed. Nej, hvor sindssygt! Tillykke med huset, brother! Ej, du skal have brugt den her. Du skal have brugt den her. Tillykke, mand. Tak. Husejer. Ej, det Ja, det skal jo lige... Altså, der jeg er har det der 8 dage eller et eller andet, hvor man skal vente. Og... forbehold, og jeg købte jo hus i juli måned, som gik i vasken, fordi der var et eller andet navlepilleri, byråkrati. Et eller andet. Svamp. Der var svamp i taget. Bare sig det. Sig, hvad der var. Jamen, det er helt seriøst, der var 19 kvadratmeter erhverv på grunden, og det stylede Realkreditinstituttet totalt for. Så selvom jeg havde lagt fin udbetaling... Så du er jo ikke erhvervsdrivende overhovedet. Nej, jeg havde faktisk erhverv. Jeg bad om at beholde erhvervsdelen, fordi Ja, jeg har erhverv, og det passer perfekt med det erhverv, jeg har i min lejlighed lige nu. Så det var faktisk perfekt. Men der var Realkreditinstituttet bare sådan, nej, det skal ændres og indberettes som privat. Sygt. Og så gik det hele i vasken der. Så nu prøver jeg igen. Og der er ikke noget erhverv den her gang, så jeg satser på, at den går igennem, men... Ja, Tillykke med huset, bro. Hvor er vi henne? Huset, hvor det er henne? Ja. Det er på Gamle Kølandevej, et godt stykke derude af. Okay. Ja, sådan, lige for enden af Hattie kan skaffe en robot. en robot. Jeg kan skaffe rigtig mange ting. Jeg har en robotstøvsuger. Nej, plænklipper. Kan den tælle Jeg har med? brugt hele mit liv på at skaffe kontakter og være god ved mennesker, der har været gode ved mig. Okay. Så hvis jeg har brug for noget, you just tell me. Du har ikke skaffet mig noget, så jeg ved ikke lige... Hvad Har du haft brug for noget? Hvad mangler du? Jeg mangler også en robot. Til hvad? Din lejlighed? Har du ikke en wifi? Sygt. Mangler du en yes. robotstøvsuger? Sådan en har jeg faktisk. Jeg har ikke pakket den op. Du kan godt købe den på med Robotstøvsuger? det samme. Seriøst? 100. Okay, en robotstøvsuger. Ja. Ja, det har jeg også. Det er jeg også. Altså, jeg har den er i kassen, bror. Nå, du har ikke... Hvorfor bruger du den ikke? Hvad er det for Fordi en? jeg har en støvsuger. Jeg har den der iRobot 7, den helt nye. Den der Roomba-ting? Ja. Ja, den har jeg også. Ja. Den er luksus. Du kan købe den med hjem nu. Jeg købte den, fordi jeg troede, vi brugte den, så fandt jeg ud af huset. Special havde- price. Nej, køb min. Min, den koster Nej, skål. bro, jeg har en, der er Hvad endnu skal bedre. også Jeg skal ikke bruge den anden. Hvordan skændsig om det her lige nu? Men vil du gerne købe den ærligt? Ærligt. Jeg vil gerne købe den, men jeg vil gerne have en budkrig, så... Nå, Du vil vel have den bedste. Jeg siger en pris, Hattie siger dobbelt den pris, og Joe han siger måske 25% af. Der er ikke noget... Men støvsuger de ordentligt? Altså, jeg har jo, 100. jeg har jo en støvsuger derhjemme nu, Ja, men som... det gør den. som Det gør den. Den gør det bedre faktisk, fordi jeg ved ikke med jeres, med min det er sådan en luksusscene, hvor den har sådan en lille børste, der går ud over kanten, og så kan den gå ind og tage hjørnerne. Ja, det gør den her også. Min, den vasker gulv. Ja. Min, den, Min den faktisk siger sådan noget, master, gulvet er færdigt. Min, den tømmer opvaskemaskinen, når den er færdig. Er det en inder, du bruger at sælge ham her? Bro, det er Det er det 100%. mellem linjerne. 100%. Nej, lad os lige Han kigge, skal bare have mad 2 gange om ugen, så... lad os kigge på det bagefter, bare, så kan du se den. Den er Udnyt det, mens det stadig er tilladt at bruge au pair i Danmark. Det er stadig ikke tilladt, er det ikke? Jo. Det er, jo- men jeg tror, det bliver ulovligt. Altså, Tror du det? Ja, det tror jeg. Jeg tror, de Hvorfor? ændrer reglerne. Fordi der har været mange klager over, hvordan au pair bliver behandlet. Undskyld, ikke noget. Jeg ved det ikke. Jeg har Hvem har læst behandlet dem dårligt? Jeg tror, det er måske min au pair, der har gjort det. Hallo, så. du Jeg har været- ikke au pair. Eller hvad? Nej, men jeg gad faktisk godt. Har du ikke nogen Nej, pære? men jeg kender... Nej, det har jeg ikke. Men er det så sort-hvidt? Jeg har en god ven, som havde au pair. Han har ikke au pair længere. Og han siger til mig, bare det, du kommer hjem, så er der støvsuget, der er vasket tøj. Når jeg har været hjemme og spise aftensmad hjemme hos ham, så rejser vi os op, så går vi, kommer tilbage igen. Så har hun taget af bordet og lagt det i opvaskemaskinen og sat den i gang. Reelt set arbejder hun måske 3 timer om dagen. Hun må arbejde op til 6 eller 7, tror jeg, eller sådan noget. Så hvis man bare bruger dem til sådan, du ved, de der praktiske ting, som ingen gider. Hun gider heller ikke, men hun får penge for det. Så synes jeg, det er luksus. Fordi så behandler du også dem godt. Ja. At de bare kommer op og skal arbejde et par timer om dagen, og så kan de bare tulle rundt og hygge sig.
Jeg tænker også, at det fede ved det der er, altså, pligterne i hjemmet følger jo med og alt sådan noget, men jeg har også tænkt over det der med at bruge tiden sammen, altså med familien, altså at hygge i stedet for alt det der. Og det er ikke fordi, man ikke kan hygge, mens man tager opvasken, eller hvad end der man laver, men jeg har sindssygt travlt. Jeg laver sygt mange ting, og har virkelig... Tager du selv opvasken derhjemme? Nej, jeg har en opvasken. Jeg filosoferer over livet, bro. Nu skal du tale pænt om en dame. Ja. Og du sagde også hun før, ikke? Det kan jo også være en mand, ikke? Ja. Er au pair ikke hundkøn? Ja. Nej. Nå, okay. Jo, altså, det au pair er jo fransk for kvindelig. Er au pair ikke hundkøn? You trying to get us cancelled on the first day, eller hvad? Sygt. Ej, den er Hvad hedder det? Må jeg lige hurtigt afbryde podcasten kort også lige? Bare sig det, vi tager bare med. Jamen, hvor lang tid har vi optaget nu? 21 minutter. 21 minutter. Hvad siger I til, at vi tager 5 minutters pause, og så lige brainer lidt på det? Vil du gerne ryge? Jamen, det er ikke kun det, men det vil jeg også gerne. Har vi trådt over den grænse? Nej, overhovedet ikke. Men altså, du ved, fordi nu, er det ikke en smart dag at bruge tiden på sådan og braine formatet? For jeg synes, det fungerer fint nok, at vi bare snakker, men jeg kan også godt lidt høre, at det er i øst og vest. Altså, hvis jeg skulle høre på det. Ja. Tror du, tænker du lige nu, så tænker folk, få noget struktur på, eller hvad? Jeg tror ikke bare struktur. Jeg tror en faktisk, lille smule forvirring. Jeg tror faktisk ærligt, at hvis man laver en brevkasse, hvor folk kunne skrive ind, så har man jo ligesom det at gå ud fra. Så min tanke var, da du skrev det var, at det første snakke, det skal gå på, hvad har vi lavet? Ugen, der gik. Det synes jeg er sjovt. Og så til sidst, så breaker man, så tager man en brevkasse, 3-4 spørgsmål, og så til sidst, så siger man, jeg synes, det kunne være fedt, at optager man faktisk udlodede billetter på en eller anden måde. Ja. Sådan sige, du har brug for hjælp, vi sender dig VIP-billetter til. Du er færdig. Nogen kommer med den vildeste et eller andet. Ja. Eller ikke bare, at de har brug for dem, måske bare den, der kommer med den vildeste et eller anden historie om et eller andet shit, de har lavet. Præcis. Altså. Ja, eller altså brevkasse er en pissegod idé, altså, og så måske 3 emner, som man dykker ned i. Altså, jeg tror, det her jeg tror sagtens godt, det kan blive sjovt, men jeg kan også godt mærke, lige snart vi har lyst til at snakke om noget andet, så rykker vi bare videre. Ja. Ikke? Jo, men det tror jeg ikke, vi gør, hvis vi har noget konkret brevkasse. Enig, men jeg synes, der er noget fedt i det der med bare at sætte os ned, også fordi du siger det til at starte med, det der med, at når vi mødes, så der er en fed kemi, og vi har det grineren, og så kommer der lige de der nyeste ting op, vi har oplevet hver især, kommer op og snakker med det samme. Så det er næsten lige før, jeg synes, det vil være et fedt format, hvis vi, når vi mødes og laver podcast, så går vi lige i studiet, og catcher op og bruger 20 minutter, eller hvor lang tid der skal bruges på det. Ja. Og så tænker jeg også, det er fint nok, at man så efter det smider noget format på, ikke? Ja. Så man både har den der, jeg synes, der er et eller andet befriende i bare at kunne... Jeg tror også, at det her er lidt øst og vest, fordi det er første gang. Ja. Og så tror jeg også, at have høretelefoner på, vi kan se kameraerne, jeg kan høre min egen stemme. Vi ved godt, det er podcast, så vi skal lige, skal lige slappe af i det og hvile i det og mærke, okay, det er dynamikken, vi har. Men jeg kunne næsten allerede bedre lide den her samtale, vi har nu. Du ved, hvor vi snakker sådan reelt om, hvad der skal ske herfra, ikke? Ja. I forhold til, at... altså, fordi det... Altså, alle, der sidder herinde, er sjove mennesker. Jeg skal lige lære dem der. Men jeg tror, jeg kan godt følge dig, men jeg tror ærligt, hvis man... Lad os bare lege med strukturen. Sæt os ind, catcher op, hvad har vi lavet? Brevkasse, 3... eller 2. To konkrete ting, og så kan man jo godt skifte og sige, okay, i den her uge har du valgt 2, næste uge har Hattie valgt 2, du ved, så gør det sådan, snakker om det, går i dybden med det, til sidst kommer med et godt råd, og så siger, Ahmed fra Horsens, vi sender lige nogle billetter, ærligt, hold med, ikke? Sådan noget der. Og så tror jeg også, vi kan... Altså, så nu sidder vi og snakker om, hvordan formatet skal være. Jeg tror, at vi finder et eller andet frem, vi prøver noget af, og hvis vi efter næste podcast også finder noget af, okay, det vil være federe at gøre det her, så altså bare tage lidt sådan på gefylen. Noget, der er sjovt, som jeg tænker på, ikke? Fordi det ved jeg, den her, den kan... du kan connect Bluetooth til den, ikke? Så du kan faktisk ringe nogen op i den. Hvor jeg tænker, det kunne være sjovt, at den, der har sendt det ind, vi ringer dem op, efter vi har læst deres historie, og bliver lidt klogere på det, og så giver ham billetterne der. Men det bliver også meget masser af monopolet, gør det ikke det? Ikke, de ringer jo ikke ud. Nej, de ringer ikke ud, men det er meget sådan, hey, jeg har et dilemma, jeg har det her, kan I hjælpe mig? Men det skal måske ikke være et dilemma så. Det skal bare være en historie. Det må det også gerne være. Så kan vi lave en ny en, der hedder
De rigtige masser af monopoler. Nej, jeg tror, der er patent på det, der er rimelig hårdt. Men det kunne godt være sådan, at de ringer og siger noget, de har gjort. Noget, de har været med til. Ja. Så fortæl mig en pinlig historie, fortæl mig et eller andet historie, der er spændende. Og så kan vi se, har vi noget, vi kan perspektivere? Har du prøvet noget lignende? Ja, i virkeligheden så tænker jeg, at vi har nogle idéer nu siger vi jo noget, og det her, det smider vi måske i æteren. Men i virkeligheden er det måske også fedt at sige til seerne, lytterne, at de gerne må komme med idéer. Altså, vi er jo ret nye på det her, så hvis der er nogen, der sidder derude og tænker, at det her det vil være genialt i jeres podcast, så kom med dem. Altså, skriv ind til os. Jeg har lavet en mail, der hedder podcast@bros.dk. Så, har du det? Ja, det har jeg. Sygt. Så, okay, det skal vi lige have igen. Podcast, det staves POD til alle bonghovederne derude. PODCAST /bros.dk, altså bros.dk. Okay, sygt. Send alle historiemails og jeres telefonnummer, så ringer vi op. Måske lige at høre, om den er helt gal. Og jeg er nødt til lige sige en anden ting, mens jeg husker det, fordi jeg skrev en lang mail til jer i går. En af de ting, jeg skrev, var jo omkring VIP, og det synes jeg er vigtigt, vi nævner her i æteren til folk, der lytter med. Og der er nogle af jer, der ved, hvad det er allerede, fordi vi har allerede over 8.000 medlemmer. Det er ret sindssygt. Men vi har lavet det her VIP, som jo også var din idé, Hattie, at VIP, I kender nu måske fra VIP, men så mange ikke ved, så kan bros, alle bros kan ikke udtale P, så det bliver til B. Så Araber kan ikke sige P. ja, så det bliver VIP. You are very VIP, Ja. Og vi kalder det for very important bro. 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 Sut min bæk. Hvad? Jeg har fået en konkurrent, bro. Ej, men det er helt sygt. Jeg smadrer hovedet i mikrofonen. Den der Tourette har bare har ikke, som er sådan ustyrlig. Er det godt, jeg ikke er Adam? Eller? Fordi jeg kan mærke, at Vi klipper bare ud. Jeg synes, det er snyd. Jeg vil gerne være Adam. Jeg vil fordi det er sådan noget der. Ja, det er sådan Adam er. Ja, bro. Fuck dem alle sammen. Helt uprovokeret. Vi sidder og snakker, og så vi kalder det, så min big. Men big. Ja. Altså, dark shit, det der bare. Okay. Jamen, det, jeg kan godt mærke, jamen, han er, du ved, du er det sorte for. Ja. Og alkoholikeren. Ja, det kan du også bare kalde mig. Både for os, men også lidt, du ved, somalierne kigger på mig og siger, vi har mistet ham der. Mange år. Men det er fedt også bare nogle gange at kunne sige nogle ting. Og så ikke, altså det er det, jeg misunder ved Adam. Fordi at det kommer bare ud, og 100% der kommer nogle ting, hvor man tænker, det var ikke så heldigt. Ja. Problemet er bare, at Adam er en karakter. Jeg er en menneske. Jeg får rigtig problemer. True. Men det er sjovt, fordi du er sådan der. Altså, Adam, den del af Adam, jeg ligger ret tæt op ad dig. Ja, op ad mig, 100%. Jeg er meget bramfri. Nej, men ikke kun bramfri. Du er klam. Bro. Nej, din humormæssigt. Din humor, den er rigtigt, ulækker. Den er sådan, hvor man... Jimmy Carver tænker, hey man, chill the fuck out. Bare lige før, der hvor du siger det der med et eller andet med, det der med, at jeg har stået rykket i din ledning. Ja. Og så siger du bare, Men vi laver det sådan for sjov. Han er sådan, at man tænker, hey, han er out there. Altså, fuck det. Altså, jeg mener jo ikke noget med det. Det er humor. I vores sidste show, der siger jeg, at ham der, han virker sådan rigtig uskyldig, fordi han står bare og siger, ja, men i virkeligheden, inde i det her, så er han sådan en, du ved. Og så griner salen og sådan noget, og jeg tænker sådan, det er ikke the fuck y'all laughing at? Men det er fedt, det virker så ekstremt, at folk tror, det er en joke eller et eller andet, fordi jeg synes bare, det er sjovt at være over grænsen, fordi jeg føler ikke, det er min natur, men det er min humor. Ja. Og dansk humor, sammenlignet med det, er jo ikke vildt. Altså. Jeg kan huske, vi går en tur ned til byen. Vi er ved at lave terkel. Vi går sammen med Fie og Lea. Nej. Ja, og du siger, jeg kan ikke sige, hvad du sagde, fordi der er kamera på. Og vi går sammen med to, det er kvinder, du ved, og ikke for at være sexistisk, men du ved, man taler anderledes over for kvinder, end man gør over for gutterne. Og så siger han et eller andet, kilderne i fjabbelapperne, eller noget, jeg tænker, the fuck? Bro, det er også ud af kontekst nu. De har sagt et eller andet, eller sådan noget. Så er de bare sådan, det er dejligt, de der fyre. Slap af, kilder det i fjabben, eller hvad? Nej. Jamen, altså... Men det er da ikke vildere, end nogle af de ting, Havane siger. Nej. Og han er et menneske, og det er også. Nej, men han... men he's a refugee. Men okay, jeg kan godt mærke, altså nu har vi den her podcast, over tid kan jeg godt mærke, at vi på et eller andet tidspunkt kan have sådan en opgør i forhold til mig og Habane. At sådan... Jeg føler, at du bryder bare meget ud på den der, hvor sådan, jeg ved ikke, for mig kommer det på nogle andre tider nogle gange. Lad os lige snakke om det, her barne. Ja. Du kalder ham ud,
Jamen, jeg kan godt mærke, at jeg overtager din plads. Men du er overbevist om, at du er mere vulgær i din humor, end jeg er, eller sådan... Altså lige her, den seneste tid, der arbejder jeg med en bit, hvor hele min lukker, det er bare gag-lyd. Sagde du bit eller pik der? Fordi du kan jo sige P eller P. Så du arbejder med en... Fuck, det er rigtigt. Jeg arbejder med stor pik her. Og gaglyd, ikke? Og mig, jeg kan ikke engang lide, at vi har den her samtale. Jeg er sådan, min mor lytter, du ved. Jeg er sådan, du ved. Men bare lige for... Bare ud. Jeg har jo siddet og snakket lidt, eller ikke snakket, sådan tænkt lidt, hvad skal jeg lave i det her? Og meget af min, uden at sige for meget, handler om en finger et vist sted. Okay. Men det er en sand historie, og så er man jo ligesom nødt til... Nej, nu er jeg nødt til at forklare, ikke? Nej, Edo. Don't spill the goods. Altså, er det altså, en man tænker, jeg håber, der er en læge til stede. Det er der. Der er en læge til stede. Men det er stadigvæk grænseoverskridende. Ja, selvfølgelig. Jeg kender faktisk en ældre herre. Han var far til en af mine venner, som var på hospitalet. Han har ondt i ryggen. Og når du har noget med din ryg, hvis det er en diskusprolaps eller andet, så skal de lige have en finger op på dig. Det skal de altid, synes jeg. Ja. Og... Men det skal de altid. Har du ondt i maven? Ja, we need... Ja, lige. Nej, og så siger han, at så kommer der en læge ind, og så propper han en finger op i hans røv. Og det er ubehageligt. Altså, du ved, det er en voksen mand, jeg har 4 børn. Hvad laver du der om? Ja. Du ved, og så han er ikke helt sikker. Jeg skal lige have en second opinion. Og der er 4 læger inde og proppe en finger op i den her stakkelmands røv. Så siger han, og jeg var der, mens jeg sagde det, så jeg ruller på vej ud af hospitalet, når jeg så en med hvid kittel, jeg brugte mig bare for over. Ja, det er ikke løgn. Men det er så grænseoverskridende. Altså, ved du, hvad jeg synes er det værste med det der, når man har fået en finger i røven? Det er mere det der med, at de tager den af, og så beder de dig om at sætte dig ned, så de kan snakke om, hvad de rørte derinde. Det er da det sygeste. Ja. Send mig hjem, send mig en e-mail, mand. Vi skal ikke rykke 100%. Og også bare sådan der, kan I ikke bare tage det lidt ind, altså lægerne? Kan I ikke sådan lidt, bare være sådan lidt, kan du ikke også synes, det er bare lidt akavet, eller et eller andet? Ja. Lad være med at bare sige, læg dig derop, og jeg synes heller ikke, det er sjovt. Ja. Nej, synes præcis. du ikke. Og det der, men det skal gøres. Kom så op med dig. Og det er jævnaldrende nu. Det er jo ikke engang, vi er jo den alder nu, hvor det er en... Og de er yngre, mand. De er yngre, er sådan yngre end dig, ikke? Og de kigger på dig. Og sådan 27-årig læge. Hej. Ja. Ej, jeg elskede dit show sidst, faktisk. Ja. Med fingrene op i røven. Og hvad er det, du døjer med? Ikke noget? Jeg sagde, jeg havde hovedpine. Ja, men når hjernebakterier, så tager vi lige fedt og mærker det efter. Og det værste er, det der, når de ikke engang tager handsker på. Nå, okay, det er bare mig, der... Vi snakker om læger, ikke andet end læger, Habane. Er vi ude i det materiale nu, eller livserfaring? Freaky ass læge, mand. Der, hvor de bare bruger... Nå, de bruger vaseline, det mindste. Nå, okay, så det... Nå, det mindste. Nå, okay. Så det er... Ej, Some dark shit again. Jeg kan ikke sige det, jeg tænker. Jeg kan ikke sige mine idéer, fordi der er fucking kamera på. Ja. Det her må vi ikke... Må jeg sige noget? Det her må vi ikke... Nej, det er lige meget. Fuck it, jeg kan ikke sige det. Videre. Okay, jamen jeg snakker bare om, at jeg har ikke noget. Var det for sjov? Det var for sjov. Det var klart en... Har I alle sammen haft en finger op i røven? Kan det ikke lyde? Jo, kan det ikke lyde den der, du ved... Ja. Jo. Ja. Jeg har haft en finger op i røven flere gange. Jeg har også haft det mange gange. Har du aldrig haft en finger op i røven? Hvorfor snakker jeg om sådan? Det er mærkeligt. Du spørger. Ja, det er rigtigt, passer ikke. En gang. Og du har simpelthen fortrængt det. Altså, det er læger, ikke? Jeg har aldrig ufrivilligt. Vi snakker kun om læger. Jeg har aldrig ufrivilligt. Du sagde aldrig ufrivilligt, så gjorde du sådan her. Nej, der var ikke den der. Det har jeg ikke. I have one mishap. Jeg lover dig for, jeg har kun fået fingre i røven af folk, der har en lægefaglig uddannelse. Okay. Primært læger, en enkelt gang læger. Men igen, det kan defineres. Det kan defineres, fordi jeg har kun fået en finger op i røven af nogen, der har en lægefaglig uddannelse. Har det noget at gøre med, at du har været til lægen, eller er det bare en læge, som du går hjem til om aftenen? Kun hos lægen. Kun hos lægen, okay. Ja. Ikke fordi, I don't judge, eller det ved jeg ikke, men... Jeg er det mest befærdige menneske. Jeg har ikke haft nogen som helst. Prøv at, jeg har ikke haft noget som helst op i nogen som helst steder, eller fået noget som helst op i nogen som helst steder. Okay. Nå. Men, det tog meget, meget mærkeligt drejning, den her samtale. Det var dig, bare. Den her podcasten her, den er clean. Det er en clean podcast, vi har. Hey, kan Somalia sige P egentlig? Ja, det kan de godt. Okay. Er der nogle bogstaver, Somalia ikke kan sige? Somalia kan faktisk sige stort set alle bogstaver. Er det fordi, kan Somalia også lave lyde, der ikke indgår i alfabetet? Ja, arabiske lyde. Altså arabiske bogstaver. Det er også med i de somaliske. Er der somaliske navne, der sådan ud over klassiske bogstaver, eller hvad hedder sådan noget?
Nej. Bare spørg, om de har kliklyd. Ja, Har I noget, der ikke indgår i det? 23, bro. Kliklyd. Nej, det har det ikke. Der skal vi længere. Det er Deep Africa. Jamen altså, hvor langt er det? Du er fra Uganda, ikke? Ja, Uganda. Og vi skal lige... Jeg har altid sige, alt det under Kongo, that's some shit. Du ved, det er black. Jeg tror ikke alle her, der lytter med, er med på, hvor Kongo ligger i forhold til Uganda versus længere sydpå. Okay, Uganda ligger i Østafrika. Midt på. Så vi har Uganda, så har vi Kenya midt på øst, Ja. og så har vi Somalia. Ja. Og East Coast. Sudan. There's some black shits. Sudan. Ja, de er Det er høje. araber, ikke? Det ved jeg faktisk ikke, men jeg ved bare, at de er høje. De er atletiske. Robuste. Det er Wakandas. det er Men straight det er up. sygt faktisk. Jeg hørte Neil deGrasse Tyson snakke om Afrika som kontinent, hvor han siger, at det er det mest diverse kontinent, vi har på jorden. Det tror jeg godt. Altså, de stærkeste mennesker bor i Afrika, eller er fra Afrika. De svageste er fra Afrika. De hurtigste er fra Afrika. De langsomste er fra Afrika. De højeste er fra Afrika. De laveste er fra Afrika. Det hele er bare... De mørkeste er fra Afrika. De lyseste. Jo, Sydafrika. De synes, det kom til Afrika. Ja, det synes de var sådan, hey, vi vil også være med i ligningen. Hey, I har guld? By the way. Halløj. Ja. Bare kom lige med op i båden. Ja, Det var den, der sagde. Hvad var det nu, Eddie Murphy, der har et bit om, at den første, der kom af båden, han var sådan, hvor at Massa sagde, bail that cotton. Fuck you, Massa. Så næste, bail that cotton. Okay, we're gonna bail everything. We're gonna bail everything you want. Just don't beat us. Yeah. Så sjovt. Så sjovt. Elsker det. Det der med attituden, ikke? Ja. Kender man godt. Det er ligesom, når man spiller... Nu har jeg spillet paintball et par gange med mine venner. Inden man sådan står for tøj på og loader gun og sådan noget, alle er bare sådan, vi flækker alt sammen. Alle sammen skal dø. Kom nu bare bag mig, mens de står og loader op. Lige snart de hører den der, 3, 2, 1, alle bliver til sådan nogle borgerkrigs danskere, der er sådan noget, no, I ain't walking nowhere, du ved. Det er helt sygt. Det er helt sygt. rigtigt. Jeg prøvede det der en gang med Wahid. Jeg kan ikke huske, om du var med. Wahids polterappen. Nå, du var ikke inviteret. Jeg kan ikke huske det. Nej, Wahid polterappen, hvor Jo, vi der tror jeg, det var med. Jo. Ja. Og vi får så at vide Det er til sidst, så skal vi stille os på række. Vi er 10 gutter, og vi får 5 skud hver. Ja. Og han får fuld magasin. Og vi skal stå på række, og så må han tømme magasinet på os. Shit. Og så må vi så vende os om og skyde. Vi har 5 skud hver. Ja, okay. Men vi er araber, tyrker, kurder, du ved, vi går hen til den kasse, hvor der er kugler. Wallah, han skal dø i dag. Ja. Alle fylder den helt op. Og ham der har stået sådan, hvad skal jeg gøre? Og så gør han det. Han fucking plukker os alle sammen. Og lige snart de siger, så er det jeres andres tur, så fucking stikker han af. Ja, Han går ud af the facility. Ja. Du ved, han ligger pistolen, tager sit tøj af og går. Jeg forstår ham godt. Ja, Havde du ikke gjort det samme? Jo, mand. Jeg har stukket så hårdt af. Ej, jeg havde også sagt, vi ses. Ja. Vi ses. Men hvad hed han, dit ven? Wahid. Wahid og polterappen. Wahid Mahmoud. Ja. Ja. Jeg vidste ikke, altså, araber holder de polterappen? Ja, hvad araber her gør. Nå, arab her gør. Men det er jo ikke ens betydende med, det er en dansker på larmen. Altså, der er mange sjove ting og sådan noget. Det var paintball og nogle andre ting, men Nå, okay. Paintball, vi holder go-kart, jo ikke, ud at spise, hygge, men, et eller andet. men det er sådan Bungee jump, sådan noget. det er sådan adapteret polterappen. ja. Ja. Jo. Det er ikke en... Polterappen i Mellemøsten er noget helt andet. Ja. Der bliver ikke rigtig polterappen. Det er faktisk på dagen, der holder man noget. Der gutterne, de skal over og gøre ham klar. Ja. Du ved, så er man med til at barbere ham, og du ved, det er for det meste en af vennerne, der er Ja. frisør, og så tæver man ham ind i badet. Okay. En gang til. Men der er en mening med det. Man slår ham. Man slår ham. Man tæver ham ind i badet. Ja. Men man slår ham kun på ryggen. Okay. Fordi den nat skal han ikke ligge på ryggen. Det er derneden. Hvorfor skal han ikke ligge Han på forstod ryggen? den. Jamen, det er fordi, han er jo jomfru. Ikke ligge på ryggen. Jamen, det er da dejligt, når man ligger på ryggen. Jamen, han skal jo ikke ligge på ryggen, når der ligger en kvinde, han endelig kan hygge sig med. Ja, men... Skal han ligge stille? Er du bare sådan en... Det skal ikke... Sidder du og snakker om positioner nu? er du Man prøver at sige, du skal ikke ligge på ryggen, du skal være sammen med din kone. Ja. Okay, så det er tricket. Okay, man slukker lige, og så... Men kameraerne kører stadig. Gik folk ikke glip af den der? Den kørte ikke for mig. Men jeg Den kørte forstår for mig.
Jeg forstår ikke, hvad det, du sagde lige betyder. Jo, jeg forstod, hvad du mente. Ja. Jeg forstod, hvad du mente. Altså, Hun skal. det kunne lige så vel Ja. være om... Nå, jeg troede, du sagde, han skal. Nej. Ej, jeg tror du sagde han, men hun Ja, mente men hun. du sagde han. Ja, Nå, hun, jeg mener, hun skal. Hun skal. Men, Han, men, der det skal blev- jo være, men det skal jo være begge ting, så jeg er også lidt med på, altså... Hallo, forstå nu symbolikken, og lad være med at ødelægge vores traditioner, der Okay, handler om okay, vold. okay. Vi har ikke Det særlig mange irriterer mig tilbage. sygt meget, den der ikke er taget af. Hvad for en? Jeg får en ikke taget Det af. er sådan en rigtig bro-ting. Hvem med, hvad hedder det, hvem med pigen i Saudi-Arabien? Hun bliver også slået. Hun bliver også pisket. Hun bliver også pisket. Der er andre årsager. Det er først bagefter. Det har ikke noget med, at hun skal giftes. Nej. nej. Det er bare... Det er Nej, fordi, der hun er så ikke. ikke er jomfru mere, så får hun det. Hvad er du ikke? Har du været sammen med din mand? Nej, der er ikke, det ved jeg ikke. Der er sådan en hændeaften for kvinden. Men det er jo også lidt sjovt at tænke på, at hun... altså, så... Det kan også godt være, at nogle gange, så er der en polterappen i Mellemøsten, hvor pigen ikke ved, det er hendes polterappen. Nej, det er brylluppet, du tænker på. Det er der, hvor det Det kærlighed er er med første blik. sent. Det er med sent at sige til, nå, her kommer Mahmoud. Det er en mand. Hvad synes du om Mahmoud? Forresten, det er dit bryllup! Ja, præcis. Moren, der går hen, synes du, han er meget pæn? Jo, han synes, jeg er meget sød. Tillykke. Tillykke, Habibti. Fuck, man. Det er brutal. Min mormor blev faktisk gift væk sådan der. Nej, lad være. Jo. Ikke på den måde, som Nå. på bryllupsdagen. Men der kommer en, der banker på, og så, og i gamle dage, og det er forskelligt fra land til land, og sikkert også fra by til by. I gamle dage, min mor er født i 50. Du ved så, min mormor er nok født i sådan noget 25-30. Ja. Vel, lille, er der mange ældre søskende end min mor? Eller, det er også lige meget, men det er i hvert fald det er 100 år siden. Ja. Så kommer der folk hjem til hende. Altså, der kommer en familie, banker på døren, og så fordi de ved, at Hassan-familien, de har 4 piger. Mm. Så sætter de sig ind i stuen, og så vælger min oldefar Ja. så at sende hende ind. Han bestemmer, hvem af pigerne, der er klar til at blive gift væk. Så du kan ikke gå ind og sige, at jeg vil gerne giftes med Melissa, eller Nej. Nej, jeg sender hende her. Vil du have hende her? Ja. Nej, så gå. Jeg vil have en af de andre. Nej, det er hende, der Det skal er hende giftes. der. Ja. Du ved, så siger man bare ja eller nej. Ja. Og du sidder ikke med hende. Hun kommer ind og serverer te og kaffe, Ja. og så går hun igen. Det er det. Det er det. Og sådan er det stadigvæk. Nogle steder. Det var det gode gamle dage. Det var de gode gamle dage. For resten af det her podcast, den er sponsoreret af Amnesty og FN. Der er en hotline. Der er en hotline, så der er call us if you got similar problems. Men skal vi sådan der... Nu du siger det, det kan godt være, at vi sådan hver 10 minutter skal ind med sådan en... Hvis du sidder med den slags tanker, så kan du ringe til hende. Det kan godt være, at vi skal have sådan en leksikon og begynde... Eller hvad hedder sådan noget? Ja, det er jo... Gå for den. Det kan hurtigt blive en voldsom podcast. Ja, det Det kan Der- hurtigt blive... Ja, det kan hurtigt blive. Det er jo ikke sikkert næste gang. Nu er det lidt voldsomt. Hvad er det, han hedder ham? Der er en dude, der går og redder sådan indvandrerkvinder, som er fanget i hjemmet. Barack Obama. Bring back our girls. Hvem er det? Hvad mener du? Jamen, der er det- Nå, er ja, et en program dansker. med Det er ham. rigtigt. Der har været et program i Danmark med Ja, sådan ja. en fyr, der rendte rundt og hjalp folk. Der er sådan noget æresdrab og sådan noget. Det kører Ja, på TV2. Det er ja. rigtigt nok. Det er rigtigt nok. Ret vild dude. Ja. Sygt nok. Lad os ringe til ham. Nej. Men hvad var... Nej, undskyld, det var bare i forhold til, hvis folk vil sidde i nogle problemer, så kan de jo så kan til de lave ham. en hotline. Men er der ikke hotlines og sådan noget? Altså, Jeg synes, Røde ikke, Kors vi og- skal blande os i det. Nej, her. det tror jeg Nej, ikke. jeg tror bare, vi hygger os. Synes jeg. This is a new house. Jeg tror først, vi har et problem. Wallah, hun er gået væk, fordi hun har hørt podcast. Min har der podcast. Ja, lige præcis. Jeg tror, vi skal holde os til bare at have Hvis det du bliver sjovt. tvangsgift, så bare blive gift med ham. Jeg vrager dig Ja, bare. Du skal ikke- 100. du skal ikke sige, at jeg har inspireret dig sådan noget. Jeg skal nok arbejde på at lave en lang disclaimer, inden Ja, og vi hvis udgiver det den her. er så... Vi udgiver ikke den her, vel? Jo. Ej, lad os Det lige er også høre. måske... Er der nogen, der tænker, at det er grænseoverskridende, det her? Er der nogen, der Nej, synes, men det er ikke sjovt, de griner af Nej, det men her? der er nogle steder, hvor vi i hvert fald skal klippe. Ja, Altså, 100%. jeg har allerede et par steder i mit hoved, der skal klippes. Det har jeg også. Vi skal forstår jeg, du 100% siger. lige godkende Men- den anden røv ud. Men det sjove er jo, det er fint nok, men jeg synes jo 100%, altså hvor lang tid har vi kørt nu? 45 minutter. Det er cirka det, vi skal lave. Ja, Nej, ja. en time. Er det Jeg rigtigt? tror, en time er for lang tid. Ja, det synes jeg Tror jeg også. det? Ja, det tror jeg. Jeg tror, vi skal snakke en time, så kan der klippes lidt. Ja, vi laver en time. Jeg tror, vi Den skal her, optage en time. den her skal ramme 60 minutter, fordi der er også noget, hvor du lige pludselig siger, jeg synes, vi kreativt skal lave noget andet. Der ryger 5 minutter. Men jeg, altså... Men jeg synes jo, det er det mest interessante at høre på, nærmest. At det er, at folk... Er ideen ikke sådan lidt, folk skal være med i rejsen i, hvad vi skal gøre, eller hvad? Jo. Jeg synes faktisk, i den mail, du skrev, der var der noget, der var interessant.
det der med, hvad der har formet os. Ja. Fordi tit der snakker jeg jeg er vokset op i Børkop, jeg er født i Abu Dhabi, vokset op i Egypten, bla bla bla. Men jeg kunne egentlig godt, fordi det ved jeg ikke om jer. Jeg ved, Ja. Du kender Michael Jackson, der ved jeg, det er en stor inspiration for dig, men det kunne bare andet. være spændende at høre, hvad der sådan her. Enig. Det tænker jeg egentlig, faktisk enig. det ville jeg egentlig gerne have startet med som sådan en kick-off-ting, men det andet har også været fint. Hele ideen med det var også, både for os, men også for seerne. Sådan at ikke bare at læse det, man læser et sted, eller høre det et andet sted, men at vi sådan, også fordi de her rammer er jo nogle andre rammer, end hvis vi går ud og laver et interview. Ja. Og jeg er også helt vildt nysgerrig på at få sådan et eller andet. Noget nyt. Noget nyt, ja, og noget, man ikke sådan kender til om hinanden. Og det kan være en historie om, at man blev helt vildt influeret af en eller anden bestemt musiker, som også er sket for mig, men jeg har jo haft mange influencers. Ikke bare Michael Jackson, men også indenfor... Jeg var jo mega hip-hop-rapper, der var lille, og det var faktisk hip-hop og rappen, der fik mig i gang med at lave Så du var ikke country-rapper? Jo. Hip-hop-rapper? Jo. Okay. Nej, country. Okay. Nej, men jeg synes, det er helt vildt spændende, men jeg ved ikke, om det er den her gang, vi skal gøre det, om vi skal runde af med det, eller... Jeg kunne godt tænke mig faktisk, at fordi jeg ved, du ikke er født her. Så jeg føler lidt, Spoiler alert, Eddie. Nej, jeg synes bare, vi deler lidt der. Vi deler lidt samme historie. Er du født i Danmark? Nej. Du er halvbardata, så du er født. Hvor gammel var du, da du kommer til? Jeg var halvandet. Okay. Ja. Da jeg er født i Uganda. Okay. Og havde din mor været i Danmark før, eller dine forældre været i Danmark før? Okay, så Min far kom et år før vi kom. Okay, men det er ikke sådan, at de har været her, og så tog tilbage igen og boet lidt, og så... Nej. Okay. Det er helt det samme med min far, han kom også cirka et år før. Arbejder også hos Post. Den kom op. Nej, Post Danmark. nej, det gjorde det ikke. Det er som om, at alle udlændinge, de røg til Post Danmark, det uddelede Nej, post. det er ikke, fordi jeg kom til Fredericia. Ja, det er ikke engang løgn. Det er ude i Ertsø. Jeg har arbejdet der. Det er rigtigt. Sindssygt sted, faktisk. Ja. Men okay. Men du var halvandet. Du var voksen, eller ikke voksen, du var ældre. Så somalisk, så var jeg voksen. Okay. Hvor gammel var du? Hvad din alder er? Somalisk, der var jeg 42, da jeg kom her. Men ved du, hvad din rigtige alder er? Ja, stort Er det set. din rigtige fødselsdag? Og det er det ikke. Nej. Det er ikke min rigtige fødselsdag. Er det, så du er måske ældre, end du er? Højst sandsynligt. Hvor gammel er du? Altså, jeg... På efter papiret. sigende, så skal jeg være 32. Altså, I virkeligheden. i virkeligheden. Danmark. Nej, i Danmark. Nå, i Danmark på papiret. Men det der med, at de bliver yngre, det er kun, hvis der kommer en 20-årig, så siger de, at han er 17. Ja, For at han skal komme med sine forældre, og ikke præcis. selv skal søge asyl. præcis. Men hvor jeg har gammel ikke- tror du? Hvor gammel var du, da du kom altså, hertil? Jeg tror for mig, at der skete en eller anden mærkelig fejl, fordi at min fødselsdagsdato på min sygesikringsbevis, der står der 3. november. Ja. Men min rigtige fødselsdag er 14. november. Men altså i samme år. Så det Nå, det er jo ikke så galt. Det var en underlig fejl. Altså jeg ved ikke, altså... Altså, Det kan også godt være, at jeg er et år yngre. Eller min mor siger bare, at det er ikke rigtigt, det der. Altså, du ved, Så du bliver 33 til november? Jeg bliver 32 men november, det er uanset hvad. Altså, du ved... Om det er den 3. eller den 14. ikke? Altså, så på den måde er der ikke... på den måde er der ikke sådan den der... Altså, ligesom du siger, der var ikke nogen fordel i at gøre mig yngre, fordi jeg var 7 år gammel, da jeg kom. Var du 7? Jeg var 7. Kan du huske, hvornår I kom? Vi kom, jeg tror, Var vi du kom fyldt i 7? september. Okay, så det var lige før du fyldte 8. Ja, det kan godt være, ja. Okay. Så du husker faktisk Somalia? Ja. Ja, sagtens. Jeg kan huske det helt lortet, du. Helt lortet. Det er som om, der er eller travlt. Helt lortet. Nej, måske er der nogen... Jeg har sådan lidt traumer. Der er nogle steder, hvor Det er da klart. Der er sådan nogle steder, hvor jeg kan mærke det. Ja. Og jeg fandt faktisk ud af et traume, jeg havde sådan ret sent. Jeg tror, det var sådan noget 3 år siden, hvor det gik op for mig. Og det her, det er et traume. Fordi jeg har altid... Og jeg ved ikke, hvorfor... Jeg har ikke vidst det før, det her, ikke? Jeg har altid... Hvis jeg stod ved siden af en lastbil, eller en stor dobbeltdækkerbus, og den kørte tomgang, så fik jeg sådan vanvittigt meget ubehag i kroppen. Altså, jeg kunne slet ikke holde ud at stå ved siden af den. Jeg aldrig sådan kunne forstå, for jeg havde det. Og så var der en gang, hvor jeg også skulle på job i Aalborg, og så tager jeg toget, så sker der et eller andet. Så toget stopper i Randers, og så får vi en togbus fra Randers til Aalborg. Og så skal vi alle sammen sådan fragtes ud af toget, ned, og så op i en bus. Og der var jeg næsten ved at gå i panik. Okay. Og så gik det op for mig, det var præcis det, vi gjorde, da vi flygtede. Ja. Der var præcis det samme. Det var det der med, ud af en bus, over til en anden stor bus,
og den kører bare i tomgang, og i somalisk, du ved, det er bare sådan noget... Der er ikke noget filter eller noget på den. Nej. Det er bare sådan... Altså, du ved, du kan Det er ikke en hybrid. Du kan virkelig bare høre den, ikke? Ja. Og sådan en helt lille dreng, kæmpe bus, som larmer, og folk sådan I skal ind, og så ned og sådan noget, ikke? Sindssygt. Så det er det første scene, jeg fandt ud af sådan... Så du hoppede ind på scenen helt svedig sådan, jeg vil komme til Danmark. Men jeg har altid bare sådan, når jeg stod ved siden af en bus, og sådan, det er irriterende at stå her. Ja. Men jeg har ikke lige vidst, hvorfor. Nej. Sådan, der gik det op for mig, og nu ved jeg jo, hvorfor jeg har det sådan der. Så det er sådan en form for PTSD, faktisk. Ja, det som må har det, været sådan lidt, ikke? Ja, det Det er er sådan noget, der ret ligger direkte i kroppen. Ja. Altså, Har du nogensinde været til terapi, eller sådan tænkt, jeg skal lige bearbejde det her? Nej, det er jo lille... Altså, hvor tit står jeg ved siden af en bus, der holder i tomgang, at du ved... Jo, Men ikke kun i forhold til, der er også andre ting. Ja. Altså, tænker jeg, det kan ikke, måske har du kun et traume. Forstår du, hvad jeg mener? Altså, måske er der flere ting. Jeg har sikkert fortrængt en masse ting, hvilket er rart. Det skal jeg ikke tænke over. Men det er en ting, jeg sådan fandt ud af, det er 100% det. Altså, det er helt vildt. Altså, nu hvor jeg også har lagt mærke til det, så kan jeg sådan, når jeg står ved siden af en bus, eller, så kan jeg bare... Så kan du arbejde med det. Men du kan også arbejde med det, når du er bevidst om, hvad det er, der trigger dig. Præcis. Og hvorfor det trigger dig. Det er det vigtigste. Ja. Men det er jo det, jeg synes er interessant også. At fordi det der, det er gået op for dig. Det har taget sindssygt langt at nå dertil. Men det har det jo ikke også. Og bare og selv at regne den ud og finde ud af, hvad fanden er det egentlig, der sker her. Ja. Jeg tænker, vil det ikke være fedt på en eller anden måde også at snakke med en, og så måske finde ud af, om der er mere, så du også kan takle de andre ting, der er, fordi det kan være, der er flere ting. Ja. Kan det nogensinde være en dårlig ting, eller? Nej, men det kan godt være, at man skulle prøve det. Altså, det er sikkert. Måske skulle jeg prøve at tage til en psykolog. Jeg føler jo ikke sådan, jeg føler jo ikke, der sådan er noget i vejen med mig. Det kender faktisk godt. Det er det, alle dem siger, som har brug for psykolog. Ja. Jamen, jeg kan jo godt sige helt ærligt, jeg er begyndt til psykolog. Og det er jo fordi, at jeg havde det også lang tid sådan, der er ikke sket noget. Mine forældre blev skilt ret meget voldsomt, da jeg var 11. Og life goes on, og det er jo gået godt, men så i min voksenalder er jeg begyndt at se nogle ting, hvor jeg sådan tænkte, hvorfor gør jeg det? Hvorfor gør jeg det? Du ved, og hvorfor er mit mønster sådan her, når det her, det sker? Og i lang tid, ligesom dig, har jeg bare sådan mærket sådan, det var da mærkeligt, at jeg gør det her. Og jeg har også snakket med folk, hvor jeg sådan, så jeg tænkte, nej, fuck det, du ved, det er lige meget. Men så er jeg begyndt at snakke med en psykolog, og han er bare sådan, er det måske fordi, du har oplevet det der, du gør det der? Og det var sådan helt no buying, ikke? Fuldstændig. Ja, præcis. Og en ting er, at for mig, jeg kan blive helt irriteret på mig selv, at jeg ikke har gjort det tidligere. Ja. Fordi at der er mange ting nu, der giver mening i mit hoved. Og lige fra, hvordan du reagerer, når der er konflikter, hvordan reagerer du, når du bliver konfronteret, hvordan reagerer du, når sådan. Alt det har jeg sådan, det er derfor, det starter et eller andet sted. Det er derfor, du ved. Og som Hadi også siger, nu er jeg begyndt at kunne forstå mønstret i det, og reagere ud fra det, så jeg kan godt stoppe mig selv i, husk nu, det er sådan her. Der er ikke nogen, der står og vil slå dig ihjel, du ved. Ja, jeg tror også, det der med, når man siger, at der er jo ikke noget galt. Jeg tror heller ikke, at der nødvendigvis er noget galt som sådan. Jeg tror bare, som du så godt inde på, Melvin, det der med, at du mærker det ikke i hverdagen, når du ikke er bevidst om det. Men som du siger, at når du lige pludselig får det i talesat, og du lægger 2 og 2 sammen, så er det en åbenbaring, og det er en åbenbaring, fordi at man finder ud af, okay, shit, har jeg været sådan der hele mit liv? Ja. Fordi at det der skete, og det giver mening. Og så kan man tage det ind på en helt anden måde, næste gang man står i situationen, hvor det bliver presset, eller et supermarked, eller en diskussion, eller at der er så mange situationer, man kan være i. Jeg tror, jeg har også startet til psykolog, og det har også været en kæmpe åbenbaring for mig. Det er det bedste i mit liv. Enig. Det handler om, altså for mig handler det om at lære sig selv at kende. Fuldstændig. Og det er ret syret. Jeg kender faktisk en, der havde, lige meget, jeg skulle sige, hvad han hed, det er også lige meget. Men jeg talte med ham på et tidspunkt, hvor jeg havde det svært, og så siger han, jeg har faktisk gået til psykolog et par år, og så siger jeg sådan, hvorfor? Hvad var der galt? Hvad er der sket? Fordi jeg forbinder psykolog med et eller andet traume. Så skal der være traume. Du kører galt, eller du får, jeg går ud fra, at det har noget med din diagnose at gøre, du tænker, du har lige brug for at vente en nogen. Sådan noget for eksempel, og hvis det ikke er det, så kan det være sådan noget. Ja. Og så siger han til mig, jeg vil bare gerne forstå mig selv lidt bedre. Ja. Og så kigger jeg på mig, og det er en mand, der er 10 år ældre end mig, og man tænker jo lidt som mand, at har du ikke styr på det her? Præcis. Det er en tendens. Der er ikke noget galt med dig, så du ved, bare suck it up, og bare fortsæt. Præcis. Og så siger han og meget i forhold til hans parforhold. Og jeg har oplevet det en gang, hvor det faktisk var min søster, der sagde noget til mig. Hvor jeg siger et eller andet til hende, og så siger hun til mig, ofte så bliver vi mennesker sure på folk, når de... Lad os sige, du kommer... dårligt eksempel, og det er ikke for at være plat. Lad os sige, du kommer for sent. Du vil kærester... Det gider jeg ikke tænke. Nej, lad os sige, du kommer for sent resten af den her periode, hver gang. Ja. Så hvis der går 2 år, hvor du ikke kommer for sent,
Kommer du så for sent igen, så vækker det samme vrede. Præcis. Ja. Ja. Det Så ligger starter vi latent. på det niveau, Ja. hvor man, hey man, hvor fuck laver du? Ja. Hold da kæft. Ja. Slap af. Og bare det der, det kunne jeg bruge i mit liv. 100%. Og jeg brugte det instantly. Ligesom du siger med bussen, da det gik op for dig. Og da det gik op for mig, der tænkte jeg, okay, jeg kan ikke blive sur over noget, fordi det ligger i min krop, at jeg er vred på min kone, min ven, whoever det er, at det her irriterede mig dengang, og nu, hvis det sker igen, selvom det måske er anderledes. Selvom det er, lad os sige, det er løgn, jeg ikke kan klare, eller at det er, at du flipper ud på mig uden grund, whatever det nu skulle være. Ja. At det kan være lidt anderledes, men det trigger et eller andet, og så er man på barrikaderne. Ja, så hellere have, bare for ens egen skyld, egentlig ikke glem parforhold, glem dine relationer, men for din egen skyld, og for min skyld, for din skyld, for alle sammens skyld, at man sådan tænker, der er ikke noget at være sur over, eller jeg behøver ikke reagere på den her måde. Ja. Nu er jeg bevidst, det er bare en fucking bus. Ja. Det er bare en bus. Jeg tror, Og man kan, og nu ved jeg, nu spiller jeg psykolog, og man kunne inkorporere det i sit liv. Altså, når jeg går hjem, så går jeg lige forbi rutebilstationen. Ja. Så man efter 10-15 gange tænker, Det er fint. der er ikke mere. Ja, men altså, jeg vil også sige helt klart, at det er, altså, efter jeg sådan har fået den der åbenbaring, så synes jeg nærmest, det er sjovt at mærke det. Altså, som siger, nu kan jeg mærke alle de der mekanismer i kroppen går i gang. Nu er det 7-årige har barne. Ja, alt går i gang. Altså, du ved, hjertet banker lidt hurtigere. Altså, der er sådan nogle... Men det er en mild ubehag. Altså, det er sådan en, hvor du allermest har lyst til det, er lige at sådan gå 5 meter væk. Sådan, jeg kan ikke lide det her. Altså, du ved ikke... Men er det ikke vildt, vi fungerer sådan der? Helt sygt. Er det ikke sindssygt, at noget, altså, at nogle ting, som jeg gør, der kan jeg også godt, og jeg har faktisk sagt det her til et par stykker, hvor når du taler negativt om dig selv, så prøv at sige, prøv at forestille dig, at det er 5-årige Habana, du siger det til. Ja. Det er 7-årige Habana, du siger til, eller Melvin. Ja. Og der går det sådan, får man sådan lidt en åbenbaring, at de ting, jeg gør nu, er fordi, jeg beskytter 5-årige Hattie. Ja. Fordi ham, der han blev ked af det, og I har Præcis. såret ham, eller I har skabt et traume i ham, Præcis. det får I fucking ikke lov til mere. Ja. Og det ødelægger bare, jeg synes bare, det gør mig nederen. Ja. Forstår du, hvad jeg mener? Ja, 100. At hvis jeg hele tiden har nogle regler, eller hele tiden er på barrikaderne. Jeg kan jo lige så godt sige, altså for mig har det helt sikkert været relationer, forhold, og især til det andet køn, som jeg slet ikke har kunnet navigere i. Og slet ikke kunne forstå, hvorfor jeg ikke kunne navigere i. Hvorfor kunne jeg ikke, du ved, binde mig til en person, og være sådan helt ligeglad. Og den kommer jo af min følelse af, at min far bare skred sådan der efterladet. Du ved, hvis en, der er designet til at elske dig, kan gå fra dig, hvorfor skulle en så, som har det frie valg, lige hos dig? 100%. Du ved, og det har virkelig messet mit hoved op. Men har det, fordi jeg forestiller mig, at det der, det ser man nogle gange, hvor man tænker, han gør for meget for hende. Ja. For hende tænker sådan, jeg er den bedste i hele verden, du må ikke gå fra mig, eller være ligeglad, eller skubbe væk på forhånd, fordi du går jo alligevel. Ja, præcis. Altså for mig har det været sådan en, hvis jeg så har haft en, jeg godt kunne lide, som godt kunne lide mig, så har jeg været meget sådan entertainer. Du ved, hele tiden været sådan, at jeg skal være der for ens familie, jeg skal være der for hende, og jeg skal vise alt det, jeg ligesom kan. Du ved, sådan showcaser. Det er det, jeg mente før. Meget. Det er lige præcis det, med at vise, hvor god jeg er, fordi du må ikke gå fra mig. Helt vildt. Og samtidig med inde i hovedet, da jeg sidder og tænker, at der er en timer på det her forhold. Da en eller anden dag, så står du op og tænker, jeg gider da ikke alligevel. Hvor er det sindssygt. Du ved, så det har været sådan en kamp, og det er jo først, når jeg er blevet ældre her, og begyndt at snakke med en psykolog, som det kan sige til mig, Melvin, det er derfor, det er lille Melvin, der står af banken. Og lige nu, så står Melvin prøver at beskytte ham ved at sige, ingen skal komme så tæt på. Ja, vi gør dig så glade. Vi gør dem så glade for dig, at de aldrig kunne finde på at gå præcis. Samtidig med at lille Melvin siger, de går lige om lidt. Ja. Så det, altså, og som vi også snakker om nu, da jeg fik det at vide af min psykolog, altså jeg græder aldrig. Altså jeg kan tælle på hænderne, hvor mange gange jeg har gjort det, ikke? Fordi det også bare har været mig, der... Fordi du er mand. Præcis. Jo. Jeg tror, det var en måned straight, hvor jeg bare brød sammen. Fordi jeg sådan nærmest skulle bryde ham der, den hårde skal ned, før at den lille kunne vokse op, hvis du forstår, hvad jeg mener. 100%. Og det har været totalt livsbekræftende for mig. Og det gør også, at jeg er meget mere rolig på en måde nu. Jeg kan huske det, du sagde til mig, Hattie, da du besøgte mig på hospitalet. Det der med rolig. Altså, du behøver ikke mere. Hvor hele min karriere indtil nu har været sådan showcase, du ved. Hvor nu er jeg meget sådan, du ved, rolig. Fordi lille Melvin, altså, du klarede det. Står du mener? Og lidt det samme, som jeg tror, Hattie har ret i her, snakke med dig her, barne, det der med,
den der bus, den er væk. Den er kørt. Ja. Du er, hvor du er, du ved. Men jeg forstår 100% godt den der ubehag, for hver gang der kommer en person ind i mit liv, som så lige pludselig ytrer sig om, de godt kan lide mig, så er jeg tilbage. Lige for når det kommer ud af deres mund, jeg elsker dig, så er jeg tilbage til, nej, nu går vi i gang, ikke? Og det har jo fucket alle mine planer. Jeg er 32 år gammel. I mit hoved har jeg jo tænkt, jeg var gift og havde børn, og jeg vil alle de ting. Altså, der er ikke noget, jeg hellere vil, end at have børn og sådan ting. Men lille Melvin er blevet beskyttet så meget, at den der streg bare må rykke så meget. Og alle dem, der har prøvet, de er skrevet videre, du ved. Lad mig tilføje i forhold til faktisk lige præcis det der med, at jeg kan godt lidt mærke nogle steder, jeg ved ikke, om det er sådan det der med, når man er vokset op i altså sådan lidt halv-ghetto-agtigt sted, ikke? Så har jeg har altid haft en tendens til at cutte folk af. Hvis der var noget, hvis der var et eller andet problem, hvis der var nogen, der var nederen, hvis der var noget, der ikke fungerede, så cuttede jeg folk af. Altså, du ved, det var bare sådan meget, du ved, så havde man få venner til sidst, og det var dem, man, du ved, hvis der var nogen, der fuckede det op, så var personen ude, ikke? Ja. Og i forhold til parforhold til det modsatte køn, så har jeg i mit liv, altså det er først nu, min hustru, der har lært mig, man kan godt blive uvenner, og så stadig være sammen. Du ved, altså, jeg kan huske, jeg kunne nærmest huske første gang, vi så kom op og skændes. Så du kommer hjem, og hun stadigvæk er der sådan, hvad laver du her? Jeg har alle sammen været der. Jeg forstår det lyder så sindssygt, men altså, jeg kunne huske, de første gang, vi skændes, så var jeg sådan, det er forbi det her. Vi har jo skændes jo. Det ikke? Altså, Haram! Jo, men lige præcis det, du siger der, altså, jeg hører så mange talks lige for tiden omkring det der, fordi du har ret i, der er jo flere, der er gift i 50 år, og så snakker du med dem, så siger de første 10 år var helvede. Og så og så er det sådan lidt, men så siger de altid, jeg vil altid trade de 10 dårlige år for de 40 rigtig gode år. Forstår du, hvad jeg mener? Og det for mig har givet mig sygt meget håb. Jeg synes faktisk, det jeg bedst kan lide, når jeg ser gamle mennesker, det er dem, der stadig kører på hinanden. Ja. Der er et eller andet, du ved, magisk over det, du ved. De har noget internt. Det er fint, det der med, vi har bare levet dejligt, vi har aldrig skændes. Men dem der siger, ham der, mand, jeg skal være glad for, at jeg stadigvæk er her. Det synes jeg er sjovt. Det er rigtigt. Der er et eller andet ved den der dynamik. De har en gnist stadigvæk på den måde. Jamen også, og der er lidt had. Der er også lidt sådan... Jamen, du har ret. Men lige præcis det der, barnet, det har jeg sådan også haft det. Fordi man sidder og jagter det perfekte på en eller anden måde. Ja. Fordi verden har fortalt, der er et eller andet med, alt skal være perfekt, så hvis du skændes med den, du elsker, eller tingene er lort i lang tid, så er det fordi, det ikke er det rigtige. Ja, 100%. Jeg så en sige, hvad hedder det? Jordan Peterson. Hvor jeg, altså, når jeg kigger på Mellemøsten, hvor ægteskaber er klart et bånd, som man skaber, men det er også praktisk. Vi har nogle børn, vi skal have opdraget de her børn, hvor han siger, at vi i Vesten er blevet forskruet, fordi vi tror, at ægteskab handler om vores lykke. Og sådan, altså jeg har 2 børn. Jeg vil gerne være ulykkelig i 5 år. Jeg er ligeglad. Præcis. Jeg er ligeglad med min lykke. Ja. Det vigtigste er dem lige nu. Og så kan vi 2, hvis vi skal snakke sammen bagefter, så kan vi finde ud af, om vi skal gå eller ikke skal gå, du ved. Men det, altså, lykke, det er sådan en flygtig ting, som kan komme i momenter. Og komme og gå. Om det er i momenter. Ja, præcis. 100%, ja. Det er helt rigtigt. Ja. Men jeg synes bare, det er en spændende snak, fordi der er rigtig mange, der bliver presset over det der med, at ting går dårligt. At ting ikke må gå dårligt. Præcis. Og jeg kender det godt selv, fordi det er hele tiden bare den der med, så skrider jeg. Du ved, jeg kan bytte dig ud. Og det synes jeg er forfærdeligt, fordi jeg ved godt, at mine problemer har jo også voldet mig forholdet, jeg i dag står og tænker, shit mand, dem kunne jeg virkelig godt lide, men fordi jeg tænkte, at det ikke må gå dårligt, så er de ude, du ved. Og det for mig er sådan lidt, når jeg hører de her talks her, så igen, jeg bliver fyldt med håb, fordi jeg kan nogle gange gå og tænke, okay, kan det seriøst gå 5-10 år, hvor tingene er lort? Ja, det kan der. Og nogle gange skal der gå det, før at du bliver til den person, du skal være med. Har du prøvet at sige det? Altså, det vil jeg tænke i hvert fald, hvis jeg skulle indlede et forhold, og jeg ved, at jeg har det på den måde, som du beskriver. Og så starte ud med at sige, hey, bare du ved det, det her, det trigger mig. Jeg har nogle ting, jeg arbejder med, så du skal ikke føle dig presset af, at du skal bevise noget for mig, eller whatever det nu er. Og hvis du føler, at jeg underholder dig, og er sød ved alle omkring dig, så må du gerne stoppe mig. Fordi du skal ikke bevise, du er god nok. Ja, præcis. Og hun er god nok. Præcis. Men jeg tror, det bare lige hurtigt, jeg tror også, det handler om, altså i virkeligheden, når jeg snakker om det der med, at man, jeg kan huske, altså, at det er jo min hustru, der har lært mig det der med, at man ikke behøver at være, altså, men det der med, der er ikke én chance. Hvis der er noget, der går galt en gang, så er det slut, du ved. Sådan er det jo ikke. Og mig og min hustru, vi skændtes aldrig. Men du ved, det var bare, man kunne mærke det første gang.
Og jeg tror, det har noget at gøre med, som du snakker om, det der med, at alt skal være perfekt. Det har noget at gøre med, at og også det der med, at ægteskab ikke handler om at være, altså, at det ikke, du skal ikke binde din lykke op på ægteskabet. Nej. Men det er fordi, i gamle dage, der var det hele det der med, at tosomheden, det var en forpligtelse. Det var en overlevelse. Altså, og mange steder i verden nu er tosomheden en nødvendighed for at overleve. I Danmark er tosomheden et tilvalg. Et tilvalg, Ensomheden er nærmest ikke længere noget at være bange for. Du ved, de fleste mennesker... De du swiper bare. Ja, du kører bare videre. Du ved, så det der med, okay, jamen det her, jeg har herover, det er et tilvalg til mit liv. Så hvis det ikke er perfekt, hvad skal jeg så bruge det til? Du ved, det er nærmest den forskruede tanke, der er kommet op omkring det, ikke? Altså, det er blevet Sims-agtigt. Du ved, hvis det her ikke er godt, så kan de swipe det der ud med den der, og det der, så har du bygget den perfekte. Jeg tror bare, vi ikke har brug for hinanden længere. Jamen, det er netop... Manden har ikke brug for kvinden. Jo, jeg tror egentlig, manden har brug for... Jeg tror også, kvinder har brug for mænd. Men jeg tror, at altså, den økonomiske afhængighed, den er helt væk. Helt væk. Netop, altså, så man behøver ikke at arbejde fra morgen til aften længere. Han kan bare tage et almindeligt arbejde. Det kan konen også. Så kan de bare begge to gå hjem og stress. Du ved, med at få ordnet de ting, de skal have ordnet. Altså, i mange steder i den tredje verden, der kan du ikke leve alene. Altså, du ved, der skal du være to, for at få lortet til at fungere, forstår du? Så på den måde kommer man ind i det på en helt anden energi, om at det her, vi holder hinanden i live energien, ikke? Og ærligt, og ærligt, hvis du spørger mig, så er det det rigtige. Ja, selvfølgelig er det jeg rigtigt. tror ikke, man kan gøre det alene. Selvfølgelig er det rigtigt. Altså. Og nu, det kan godt være, at det ikke, og det er ikke for at være at støde nogen. Jeg ved, du er opdraget en dreng alene. Det tror jeg er som, det er sådan worst case scenario. Fordi jeg tror, hvis man ender der, så vil den der taber, er selvfølgelig dig. Du mister din hustru, og det menneske, du har lavet barn med. Men barnet taber jo også. Og så er jeg sikker på, at alle... Jeg er selv skilsmissebarn. Selvfølgelig mærkede jeg det. Selvfølgelig reagerede jeg. Og selvfølgelig er jeg mærket af det i dag. Og sådan har jeg det da også. Og det er også derfor, jeg ved, at jeg skal gå til psykolog. Jeg ved, at jeg skal bearbejde de traumer, der er fra barndommen. Ikke? Men jeg kan huske, vi talte om det der med, da du blev skilt, at nu skulle jeg bare sige, hvis jeg skal holde min kæft, hvor at jeg kunne tydeligt mærke på dig, okay, ham her, der er ikke en ny kvinde, der flytter ind om 3 måneder. Der kommer til at gå år. Fordi du har din søn, og det er en opgave, du tager meget seriøst. Jamen, altså... Og det rammer hårdt. Også fordi, at jeg er også skilsmissebarn og voksede op med en mor, der skulle være alene med 3 sønner, og det var, altså... at se det som barn, og tænke, det skal aldrig nogensinde være mig. Præcis. Altså, jeg vil også gerne være en god mand, og jeg vil gerne være provider, og jeg vil gerne vise, at der er mænd, der virkelig vil det og kan det. Og det var et kæmpe nederlag for mig at blive skilt. Kæmpe stort nederlag. Så det der med at være alene bagefter, handlede også om, at jeg stod lige pludselig i en situation, hvor jeg var sådan, jeg havde slet ikke set det komme. Jo, altså forholdet gik dårligt, men det var bare ikke en virkelighed for mig. Så det der med at stå alene, og også tænke, der går lang tid, handlede også om, at jeg var et sted, hvor jeg var sådan, okay, kan jeg overhovedet være i et forhold nogensinde igen? Fordi jeg kan ikke finde ud af det, og jeg så det ikke komme. Men det er meget klassisk. Det tror jeg også. At manden ikke ser det. Men det, hvad er det? 80-90% af alle skilsmisser, der bliver indledt af kvinden. Ja. Og for det meste, så det er jo klichéen, jeg ved ikke, der er ikke noget, jeg har ikke nogen statistik, der bakker det her op, men at kvinden har faktisk taget beslutningen et år forinden, siger jeg. Det tror jeg gerne på. Hvor de sådan tænker, jeg kan ikke mere. Og så bliver de hængende. Men i den periode, der får de processeret skilsmissen. Ja. Så når de, og så er hun væk. Og så står du alene på bar bund og skal flytte, og skal... Og så skal du også bare processere det. Altså slaget, den der uppercut, der er, så alle, der har været igennem en skilsmisse, eller jeg tror, mange kan huske det slag, eller det var, og lige pludselig få at vide, det er ikke os mere, og især hvis man har børn og sådan noget, og bor sammen. Mine forældre blev skilt, da jeg var 13. Undskyld, hvis jeg afværer. Nej, det er fint. Jeg troede, du var færdig. Ja, det er. Og det var præcis, som jeg lige sagde, med at min mor var færdig. Min far vidste ikke, det stod slemt til. Han vidste godt, de har problemer, men hvor skulle jeg gerne? Og så kom den bare, og han brugte mig som sin ven, som 13-årig, til at vente, du ved. Og han blev sur, vi skal køre en tur. Okay. Det var bare sætte mig ud i bilen. Og det var ikke galt. Jo, det var galt. Hvis man snakker med psykolog, så vil jeg sige, det skulle han ikke have gjort. Det er ikke det. Men ikke for dig på samme måde. Nej, altså, jeg var jo barn, så jeg bare overlevede. Ja, selvfølgelig. Ikke fordi, at jeg var til far, men min hjerne har bare sagt, klik, klik, klik. Det er jo det, man gør som barn. Men, og problemet er lidt, at jeg var ikke ung nok til, at han kunne manipulere mig. Fordi det eneste, han gjorde, det var bare at skubbe mig væk fra ham.
Ja. Men når jeg tænker tilbage på det nu, så er det jo en mand, der har været desperat og tænkt, hele fundamentet i mit liv er lige blevet revet væk under mig. Ja. Jeg troede bare, vi havde, vi havde det lidt skidt, og det har vi jo haft før, og hvorfor, og hvordan, og hvorledes. Og Ja, og det jeg vil sige før, hvor jeg lige tabte tråden, var egentlig parterapi. Uanset om man har det godt, og det går lidt dårligere, end det gør, eller om man er gået fra hinanden, eller ved at gå fra hinanden. Fordi min oplevelse af det er egentlig, at når det, altså man har jo haft et liv sammen, og når det pludselig går galt, så tror jeg bare, at det der med at snakke med en, der ikke er hinanden, altså der er ikke mit perspektiv på det, ikke dit subjektive holdning, at man ligesom tager den der byrde, der ligger fælles på hinanden, og flytter ansvar over på en ekstern en, som kan formulere det objektivt. Jeg kan i hvert fald se på bagkanten af det, at det skulle have fyldt noget mere tidligere. Men du gik i parterapi? Jamen alt for sent, og der, altså af mange grunde, så giver det mening, at det ikke fungerede, men vi skulle have gjort det meget, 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 meget tidligere. Okay. Og er det ikke også, det er sådan, det jeg hører om parterapi, at der er mange terapeuter, der kan mærke sådan, okay, der er nogen, der kommer fra at reparere, men der er også nogen, der kommer fra at afvikle. Ja, og begge ting er fint. Det er det. Hvor den ene er, men ofte hvor den ene er videre, og den anden kommer fra at arbejde. Når vi skal jo arbejde på det, vi skal se, hvordan vi kan. Og den anden bare sådan, hey mand, jeg skal bare lige finde ud af, hvordan vi lukker det. Men der kan parterapi netop være godt, fordi det, i stedet for, at det bliver sådan en, den ene er 100% et sted, og den anden er 100% et andet sted, så kan parterapeut ligesom være med til at har bare taget sin kur med til parterapi. Vi har skændes, hvordan stopper vi? Hvor mange har jeg skændes? 2 gange? Ja, så det er jo slut nu. Ja. Men det er også igen det der med, det er også vigtigt at sige nu, når vi så snakker, det er jo et meget, meget sådan, patent emne i virkeligheden, at snakke om skilsmisse børn. Potent. Undskyld. Potent? Ja, potent. Lad os sjov. Nå, okay, jeg troede lige... Patent. Betent, det er... Nå, betent. Jeg troede, du sagde patent. Nå, nej, betent. Nå, betent. Ja. Nå, ja. Jeg tror, betent var I kan godt sige PT. Undskyld, det er mig, der troede, du sagde potent. Potent emne, det er meget potent. Nej, det er fandme ikke... Det problem er jo, det ikke er potent. Men det er betent. Ja, det er det, der, gør... De fleste skilsmisser, det er jo mangel på potent. Okay, potent. Nu prøver jeg at være... Potens. Potens i anden. Nej, men i sidste ende, jeg vil bare lige sige, men det var bare... Man skal også lige huske på at sige, at det er også okay at blive skilt. Altså, du ved, det skal ikke være sådan så, at det er... Altså, hvis det ikke kan lade sig gøres, så er det også okay. Altså, 100%. Du ved, så det ikke... Altså, det der med, at det er jo garanteret det værste, der kan ske for et barn. Det kan også godt være det værste, der kan ske for de 2 parter sammen. Selvfølgelig. Men man skal også huske at sige, det der er ikke noget galt i, at du er ikke noget galt i. Altså, mine forældre blev skilt. Der vil jeg også sige, min mor skulle klart gå for min far. Altså, det har jeg selv gjort. Men det sjove er, at jeg kan da huske, jeg har set min far græde 1 gang, og det var da min mor sagde, nu er det slut. Du ved. Og jeg ved ikke, om det kom som et chok for ham, men alle dage vil jeg stå på mål for, at min mor skulle ikke være i det der forhold. Det vil jeg også. Ja. Altså, det vil jeg. Jeg siger bare, men der er en forskel, tror jeg, i vores forældres generation og vores generation. Ja. 100%. Så når man siger til vores forældres generation, der er ikke nogen skam i at blive skilt, og man siger det til vores generation, kæmpe forskel. Kæmpe. Nå, ja, fordi faktisk, alle bliver skilt. Jamen, altså alt det der, hvad fanden var det, der sagde det? Jeg tror, det er et eller andet på Instagram. En kvinde, der faktisk siger, we don't date, we practice breaking up. Ja. Altså, man bare, vi bliver verdensmestre i at gå fra hinanden, fordi at forhold var i 6 måneder, og så vi ses igen. Du lever i en generation nu, hvor at det er nemlig rigtigt. Det er swipe nation. Hvis du ikke kan lide ham der, så videre. Og det skræmmer mig lidt. Da jeg blev gift, fik jeg at vide, du får hende i hvidt, du giver mig hende tilbage i hvidt. Ja. Og når man, altså islamisk, når du dør, så bliver du viklet ind i hvidt. Ja. Så I skal være sammen til døden. Ja. Og der var jeg sådan lidt, nå okay, skal jeg, altså, hvad så hvis jeg selv slår hende ihjel? Så okay. Hvilket er du selvfølgelig ikke. Du sagde hvidt. Men tak for lån. Drenge, jeg hopper lige ind med sådan en, at vi har snakket terapi i en halv time. Nå, men jeg synes, det er nice. Jeg er stolt af os. Ja, jamen, det er også. Jeg skrev jo også i den her mail, at det er fint, hvis vi kan komme hele vejen rundt og både have noget sjov og spas, men at det ikke kun behøver at være, også fordi der er et eller andet, altså, jeg har længe sagt, at jeg rigtig gerne vil være sådan, kunne være mere sådan sårbar, og jeg er totalt et produkt af samfundet, føler jeg. Jeg er så dårlig til at være sårbar. Jeg er så dårlig til at... Jeg prøvede, da jeg var med i Vild med Dans sidste år, at være sådan lidt mere ærlig og åben, og jeg føler også, at jeg gjorde det lidt
Men det siger jeg, og en ting er at sige det, en anden ting er 100% at være være det rigtigt, og ja. det er, ved jeg ikke er nået til endnu. Så jeg har nok mange terapitimer igen. Men jeg synes, det er fedt, vi som 4 bros så jeg kan snakke og bare åbent det, om at det. vi kan snakke åbent om det. Ja, ja. Overfor Ja, lige hinanden. præcis. Altså, fuck mikrofonerne. Ja. Altså, allerede det vil gøre, at okay, så kan man måske på nogle emner skip den der psykolog. Fordi jeg har talt med mine venner, som jeg stoler på, og som jeg ved, hvem er det bedste. 100%. Ja, og så kan det være, at man tager emnerne op igen, fordi man er blevet bevidst om dem, fordi vi har snakket sammen om det. Ja, præcis. Men jeg tror bare i sidste ende, det der med at... Jeg tror, man vokser af det. Jeg tror, man vokser 100%. som menneske af, og ikke lukke i som en lukket bog. Men jeg tror, jeg fornemmer, at vi alle sammen her har haft en barndom, der på den ene eller anden måde har... Vi vender jo nok tilbage til det igen. Altså, det er jo ikke, fordi vi skal snakke ørerne af alle. Det er jo et spændende emne, men altså, vi kommer jo løbende nok til at vende tilbage til de her 100%. ting. Jeg snakkede, men fanden var det, jeg sagde det til for et par dage siden? Det er en, der hedder Michael. Vi sidder og hyggesnakker, og så siger han, nå, men jeg er fra Egypten. Altså, jeg er født i Abu Dhabi, flyttede til Egypten som 1-årig, kommer til Danmark lige før jeg fylder 6. Jeg kan huske billeder fra Egypten. Ja. Og jeg er alligevel næsten 6 år gammel. Altså, jeg burde kunne huske rigtig meget. Og så siger han, nå, det var da sjovt. Og så siger jeg til ham, ja, der ligger sgu nok et eller andet, der blokerer. Jeg skulle nok have haft nogle oplevelser, hvor jeg tænkte, nej, erase. Men det gør har du 100%. selvfølgelig. 6 år gammel, jeg kan huske 3-4 mennesker derfra, og jeg kan huske lejligheden, vi boede i. Det er det. Ja. Og ellers, jeg kan ikke huske min skole, jeg kan ikke huske, at jeg har gået på gaden, jeg kan ikke huske... Nej. Vi tager en follow-up, når vi alle sammen har været til psykolog. Ja, men jeg synes ærligt, at den her snak her, den synes jeg også, vi skal kigge på, fordi jeg kan godt lide, men altså, vi er bare fuldstændig ærlige her. Og jeg tror rigtig meget, at det, vi snakker om, kan hjælpe andre. Og det kan godt være, at det er sådan en podcast, det også skal være, 100%. hvor at bros kan åbne op og være lidt mere sådan, skriv ind, hvis du ved, har haft et eller andet. Helt sikkert. Der er rigtig mange bros, der sådan tænker, skal jeg ind og se det der show alligevel? Bliver det sjovt, eller bliver det terapi? Det er et foredrag. Velkommen til Bros. Bros jeg synes i hvert fald, det var meget godt sådan også at høre alt det her. Der ligger jo så meget mere, men det er spændende, og det er godt, og det kan sagtens være sjovt at have substans og mening, og det synes 100%. Jeg også, at det kan bære. Ærligt, det kan bære det. Ja. Hvis du vil være venner med Habane, så lad være med at skændes med ham. Så går han med det samme. Og lad være med at dukke op i en stor dobbeltdækkerbus. Så hvis du er HT-chauffør, så kan du kan ikke være venner med Habane. Hvad hedder det? Altså, jeg tænker også en time og 20. Hvad hedder det? Vi skal til at runde af, tænker jeg. Ja. Er der noget, vi ikke har fået vendt? Jeg synes, du sagde et eller andet, hvor jeg tænkte, det skulle han have sagt, mens mikrofonerne var tændt, da vi kom ind. Da vi kom hjem. Hvad fanden er? Det var der, hvor vi snakker massage. Når du har fået masseret din mave. Nå ja. Det må blive næste gang. Det kan jeg mærke. Så vil jeg gerne lige... Så vil jeg gerne lige runde af med en ting, fordi jeg nævnte VIP, men jeg tror aldrig, vi sådan rigtig fik snakket om det. Nej. Og det er heller ikke, fordi vi skal have en lang snak om det. Jeg tror bare, det var fedt at sige til seerne og lytterne, at vi har det her VIP, very important bro, person. Important person. Ja, som jo er, det er jo en slags nyhedsbrev, men det er også... Sådan der. Det blev meget close-up af Joe. Det er ikke den, der filmer. Hvad hedder det? Nej, men VIP, det er jo, altså lige nu, så er det jo noget early access til at købe billetter og så videre, men ideen er jo også lidt med VIP, at vi 4 drenge her sammen, og det skal vi måske også snakke om i podcasten, er, hvad kan vi gøre og lave for folk, der er medlem af den her klub, som er en special club. Altså nu sagde du, der var 8.000 med. Ja. Indtil videre. Vi tager dem på middag. Det er meget begrænset. Nej, altså jeg tænker ikke, at vi skal gøre noget for 8.000 på en gang, men ligesom early access eller pre-sale er jo, at de får adgang til at købe billetter for alle andre. Om det vil bruge den eller ej, det må de jo selv om. Ja. Lige så vel kan man sige, at det kan være, vi snakker jo på et tidspunkt om det vil være fedt. Nu kan man købe merchandise, når man køber billetter, men vi snakker også om det kunne være fedt at lave et samarbejde med et tøjbrand, hvor vi lavede noget virkelig lækkert tøj. Og så kan man sige, jamen okay, der kunne være nogle fordele for os. Der har du kun access, hvis du er VIP. Hvis du er VIP-medlem, men vi kunne gøre mange ting. Vi ved jo, vi skal ud og lave nogle ting også sammen. Altså, lave nogle noget begrænset udvalg af ting, som man også kun kan få adgang til. Ja. Det kan også godt være nogle... Altså, vi har jo sygt mange sketch-idéer, vi alle sammen snakker om. Der kan også være nogle eksklusive sketch, som måske ikke er noget, vi gider lægge ud til alle, men som nogen kan se. Altså, som kun VIP's får lov til at altså, eller at vi laver et særafsnit af det her podcast-noget, laver nogle ekstra indslag. Bare det her fraklip og alt muligt, som kun er tilgængeligt for... Eller hvis vi når dertil, det ved vi af gode grunde ikke, hvis vi når dertil, hvor der er et eller andet i showet, som bliver en intern joke,
Ja, Ikke nødvendigvis en decideret joke, men noget, der er internt, hvor sådan, alle VIP's ved, hvad vi snakker de ved, de er med på den 100%. Så de du er nede i salen. Ja, Faktisk jeg rigtigt. tænker, vi kan også gøre det til jer, der lytter med derude. Skriv ind, hvis I er med i VIP-klubben, eller gerne vil være det, men synes, der mangler noget, så skriv til os på podcast at bros.dk. Ved hvad, på engelsk hedder et podcast. Podcast. Og så måske lige nævne brevkassen, at vi gerne vil til næste gang gerne have, at folk skriver ind til vores brevkasse, og de kan skrive om Hvad som helst. Alt. Altså, I må komme med har I Opskrifter. Skøre oplevelser, pinlige oplevelser, whatever det er. og spørgsmål? Har I nogle Til spørgsmål? turen til os. Ja, præcis. Ja. Ikke? Ja, helt klart. Altid noget der. Kan I sende ind? Har I også læst de der kommentarer? Er der nogen, der ved, hvor lang tid showet kommer til at vare? Ja. Eller hvor freaking kan man købe God. billetter? Hvad for kamera er der tændt nu? Hvad for kamera tændt? det her. Hold op med at fucking skrive det pis. Jeg bliver så sur, mand. Men det er ret vildt. Hvor kan man købe billetter? Nå, jeg skal nok selv gå ind på vores hjemmeside og lige kopiere linket og sende det til dig. Bare Google for Ja. helvede. Hvor kan man købe billetter? Hvornår kommer I derhen? Ja. Har du aldrig været til et show nogensinde i dit liv? Det Kom står til på Sønderjylland. hjemmesiden. Ja, og hvad spørger de mere om? Der er mange spørgsmål. Men jeg har faktisk lavet en FAQ inde på hjemmesiden. Hvor En fuck. Ja, og der står, vi ikke giver en fuck. Nej, der står svar på alle, altså mad og drikke og lyd og høretelefoner og ørepropper og billetsalg, og I må ikke købe billetter på falske hjemmesider. Man kan kun købe dem via bros.dk, der linker til Ticketmaster. Det er det eneste sted. Jeg har set folk sælge dem til 4-5 gange den pris, vi sælger dem til. Er det på rigtigt? sådan nogle fake-sider. Allerede? Ja, det gør de, og de laver annoncer, så hvis du søger på Bros Comedy Show og så videre, så dukker der en annonce op over vores, som sælger vores billetter 3, 4, 5, 6, 7, 8 gange dyrere end vores billetter. Der er ikke nogen, der kan gøre noget ved det. Ticketmaster kan ikke gøre noget, så lad være med at give overpriser. Det er hustler. Lad mig at sige det der. Vi kunne selv lave sådan en hjemmeside. Ja, det. Hold nu kæft, bro. Det er vores. Hvad hedder det? Så har barnet lukket lige ned. Jeg lukker ned, og det eneste, jeg vil lige sige faktisk, det var bare lige, kan du ikke lige nævne brevkasse-mailen igen? Igen? Ja. Det har det gjort. Podcast Bare lige til at runde af på. Det kan jeg godt, at det er på podcast, som det hedder på engelsk. Jeg har det. podcast@bros.dk. I må kontakte os der. Ja. Vi siger tak for det. Ja, vi siger tusind tak, Ja. fordi I gad at lytte med. Det var, Vi glæder os skal til ud at og se ryge. jer. jeg vil rigtig gerne ud og ryge nu, kan jeg mærke. Det er godt. Jamen, så trykker vi stop. Aha.